Velkommen til Sportslab og Sofasnak, en podcast omkring videnskab i sport. Ja. Og velkommen til dig, Thomas. Tak. Du er træner her i huset Det er og jeg. arbejder både med BikeFit og vores fysiologiske test, Det var det. og har en baggrund som fysioterapeut. Og jeg hedder Magnus, og jeg er dagens vært. I dag er det kun os to, og vi kommer til at snakke omkring zone 2, træning, og vi kommer også til at komme ind på nogle andre emner. Men inden vi begynder på det, så skal vi lige have præsenteret sponsoren for den her podcast, og det er Tempo Cykler. Tempo Cykler ligger i Roskilde, og de har været sponsor for Cycling Power Sportslab i mange år. Jeg tror faktisk, de er i gang med 5. år nu, så de er en del af årsagen til, at Cycling Power Sportslab findes. Så tak til dem. Jeg havde faktisk min cykel nede hos Tempo Cykler i går, for at få den serviceret. Og det var fordi sidste år, der var jeg nede og køre i Alperne, og vi kørte 5 dage, og de sidste 3 dage, der stod det bare nede i stænger. Så vi kørte 8 timer i bare regnvejr. Ja, okay. Og jeg kørte med Ceramic Speed over det hele. Ja. Og den cykel, den var færdig. Kuglelejerne var færdige i hvert fald. Okay. Så, og jeg var faktisk helt sikker på, at de kuglelejer, de var til at smide ud. Jeg var helt sikker på, at de faktisk var gået i stykker. Okay. Så da jeg afleverede den dernede, så Christian, som er en rigtig god mekaniker, han sagde, Magnus, de er ikke gået i stykker. Dem kan jeg godt fikse. Fedt. Så jeg var ellers helt sikker på, at jeg skulle ligge omkring en 5-10.000 kroner for nye keramiske kuglelejer. Okay. Og han smurte det simpelthen op. Nu spiller det bare. Og de har kørt i 4 år, de kuglelejer, og de er ikke gået i stykker nu. Det er vildt nok. Hvad gør du med din cykel? Nu er det snart ved at være foråret. Vi skal snart til at i gang udenfor. Ja, jeg er måske lidt modsat dig. Jeg prøver at være lidt på forkant. Så jeg går meget op i sådan at vedligeholde mit udstyr. Så har jeg været ude i regn. Jeg skiller ikke nødvendigvis hele cyklen ad, men kæden ryger ind med det samme og bliver vokset og sådan nogle ting. Ikke? Og så opbevarer jeg det indendørs i nogle fornuftige temperaturer. Ja, for at undgå, at for eksempel kæden ruster og sådan nogle ting. Ikke? Bruger du den samme cykel i alt slags vejr, eller har du ligesom en slavecykel, du bruger, når det er dårligt vejr? Altså jeg har én cykel, ikke? Så den cykel, jeg kører gravel på om vinteren, det er også den, jeg kører på om sommeren. Okay. Og det gør jeg, fordi jeg vil gerne køre på noget fedt året rundt. Men det stiller selvfølgelig også nogle krav til, at man vedligeholder sit grej undervejs. Ikke? Og man må så også æde, at der er lidt flere omkostninger til at skifte en kassette en gang imellem. Ikke? Fordi det er bare lidt hårdere ved graden, når vi kører her med vand og grus, og ja, salt rammer vi jo også nogle gange. Ikke? Men det må simpelthen være prisen for at køre fedt året rundt. Er du en af dem, der selv smører kuglelejer? Ja, det gør jeg. Det gør jeg. Ja, det gør jeg. Og jeg ved også, du er en tekniknørd, så du går også rigtig, rigtig meget op i at køre med det bedste, og at det spiller. Ja, det gør jeg. Både ser godt ud, men også at det er funktionelt. Ja. Kører du med Ceramic Speed? Ja, ikke hele cyklen. Altså på min gravelcykel, der har jeg altså deres headset-lejer, der har jeg det, der hedder SLT-lejer, som skulle være vedligeholdelsesfri. Der har ikke været noget knas med dem endnu, så det, indtil videre så stemmer det. Men i resten af cyklen, der har jeg, det passer faktisk ikke, i min crankbox, der har jeg også keramiske lejer. Men hjul og pullehjul, det er bare, det er billigt, ikke? Altså det der nu sidder i DT Switch 240-navne, og så det som SRAM Red Explorer-gruppen er født med, ikke? I bagskifteren. Og det fungerer. Fedt. Ja, det synes jeg. Fedt. Men i hvert fald så, hvis at du ikke er en af dem, der render rundt og skruer på cykler. Jeg kan godt lide at skrue på min egen cykel, men når vi har med dyre kuglelejer at gøre, så vil jeg faktisk gerne have, at der er nogen, der har det altså rigtige værktøj, der har erfaring med det, som kan både få dem ordentligt ud, få dem banket ordentligt, som ikke bare står og banker med en hammer og smadrer kuglelejerne. Ja. Jeg vil faktisk gerne have, at der er nogen, der gør det. Og der kan jeg sige, at Tempo-cykler, de har god erfaring med det. De gør det på rigtig mange cykler. Og så bor du omkring Roskilde, så kan vi varmt anbefale dem. Ja, så er det en fed pix. De kan jo, man kan virkelig handle noget fedt grej hos dem. Ja, det kan man. Det, Fedt.
Men ellers så, så kan man sige, der er også sket noget siden sidst. Og jeg ved ikke, det kommer selvfølgelig an på, hvor meget man sådan følger med i de ting, der sker omkring sådan på sociale medier og inden for cyklingen. Men der sker jo noget med de her gear. SRAM, de er jo rigtig, rigtig hurtige til at prøve hele tiden at presse grænserne og prøve at udvikle nye ting, som selvfølgelig de kan tjene penge på, så folk skal ud og købe noget nyt, men også som kan gøre, at det funktionelt virker godt, og at cyklerne bliver hurtigere. Og der har vi den her retssag mellem UCI og SRAM. Ja. Er det noget, du følger med i? Ja, altså der er nok nogen, der er mere inde i det, end jeg er, men jo, jeg har det fulgt med. Jamen, altså, jeg kan godt forstå, at SRAM synes, det er en træls omgang. Og jeg kan på den anden side godt forstå, at UCI gerne vil have farten lidt ned i løbende. Jeg synes måske bare, det er et lidt sjovt sted, man prøver at sætte ind. Jeg tror ikke, at det er, man kan sige, den der gear ratio, der er skyld i, at folk kommer galt afsted. Ja, så problemet er jo vel, at SRAM har udviklet den her, hvad hedder det, en 10-krans bagpå, ikke? Ja, den helt lille. Shimano kører jo, altså man kan sige, det mindste tandhjul på kassetten på en Shimano, den har 11 tænder, hvor den hos SRAM har 10. Og det gør jo meget. Det betyder at gå fra 11 og gå til 10, gør en kæmpe forskel. Ja. Altså du kan køre meget, altså du får et meget tungere gear. Ja, det gør man. Men, ja. Får sådan et længere rollout, hedder det, ikke? Ja, altså, jeg synes, det er lidt problematisk. Jeg tror ikke på, at farten går ned af den grund. Jeg tror desværre bare, at det kommer til at favorisere en producent og en type af rytter, man kan sige, som måske kan noget andet på, altså præstere bedre i en anden kadence. Jeg tror, der hvor det bliver farligt, altså der hvor man skulle sætte ind, det handler om, hvordan man ligesom planlægger ruterne. Altså jeg tror, det er der, man kan komme ulykkerne til livs, ikke? Altså hvordan er de der... Men er det ikke også et spørgsmål om, at der er mange penge i det, og der bliver stillet rigtig, rigtig store krav fra holdene til, at rytterne skal præstere? Så for eksempel, når de kører ned af en bjergvej, så er det mere et spørgsmål om, at de bliver bedt om at holde sig fremme, fordi der er stor risiko for styrt, så for at undgå styrt, så skal man holde sig fremme. Men når alle bliver bedt om at holde sig fremme, så vil der jo være... Altså, der er jo ikke plads til, at alle kan... Vejen bliver ikke bredere, nej. Altså, og det er vel ikke så meget med gearingen at gøre. Nej, det tror jeg heller ikke. Altså det vi så med Vingegaard, har vel ikke noget med gearingen at gøre. Hvor han styrtede og kom slemt afsted. Det var jo ikke noget med gearingen at gøre. Overhovedet ikke. Altså, nej, men det tror jeg heller ikke. Altså, jeg tror ikke, det har nogen indflydelse. Altså, det, der gør det farligt, det er, som du siger, at jamen, alle vil sidde forrest. Ikke? Altså, alle vil, hvad kan man sige, diktere, hvordan løbet skal køres. Jeg synes, der har været nogle gange, når man ser dem på vej igennem byerne, eller man kan sige, opløbsstrækninger og sådan noget, ikke? Altså, det er der, tror jeg, at problemerne opstår. Ikke? Det handler sgu ikke om, at du har et styr, der er 1 eller 2 centimeter bredere eller smallere, eller om du kører en 10'er på din kassette. Vel? Det tror jeg ikke. Er det fordi, tror du, at UCI gerne vil have, at udviklingen inden for cykling ikke kommer til at gå for hurtigt? Altså man vil gerne holde sig til en form for klassisk cykling og noget æstetisk, så i stedet for at have en kæmpe pizzaplade om bagpå? Nej, det tror jeg egentlig ikke, fordi man kan sige sådan, altså hvis det er sådan et æstetisk sådan, altså hvis det er det, der skulle være i vejen, man kan sige, det er jo ikke sådan, man kan sige, der hvor det sådan æstetisk nogle gange kan gøre lidt ondt i øjnene, det er jo når man kører, for eksempel så vi Mads, han kørte 10.44, da han kørte Roubaix, på den der gravelgruppe, ikke? Og der er det jo 44, man kan sige, tandhjulet på kassetten, som i nogle øjne måske bliver en øjenbæg, ikke? Ja. Men det er jo ikke den, der er blevet begrænset, vel? Altså, det er jo det lille tandhjul, og jeg tænker ikke, der er nogen, der kan se forskel på, om det er en 10 eller en 11 sådan på afstand. Så jeg tror ikke, det har noget at skulle have sagt, egentlig. Og man kan sige, det er jo ikke nyt, at SRAM, de har en 10'er på kassetten. Altså, det har jo været mange år efterhånden, ikke? Der er i hvert fald kommet meget fokus på det her omkring med kadencen. Altså efter Pogacar er gået ned med kortere pedalarme, og alle andre også skal gøre det. Der er kommet meget fokus på, at
med gearing og med at få en stor klinge på og få en lille kort pedalarm, og der kommer rigtig meget fokus. Vi har mange, altså når vi bikefitter, når vi tester cykelryttere, som der stiller spørgsmål til de ting, og man kan sige, meget af det kan vi jo måle her, altså fordi alle skal jo ikke køre med en stor plade, en stor klinge foran. Nej, fordi det bliver måske meget lavkadencebetonet, det de laver. Og det samme med pedalarmens længden. Hvis den bliver for kort, så stiller det større krav til, at dine muskler kan arbejde hurtigt, så man kan nå at afvikle sin energi. Ja. Så der er måske nogen, der har bedre ved at komme op i en lidt længere pedalarm. Ja. Men selvfølgelig kommer det også an på din cykelposition, om du sidder meget. Ja, men helt enig. Altså, men jeg synes jo, altså jeg kører også en lidt kortere pedalarm. Jeg kører en 67,5, men jeg synes, en tendens er jo bare, at vi kigger på World Touren. Vi motionister, og så ser man en tendens, og så er vi jo bare tilbøjelige til ligesom at tænke, om det er Pogačar kører hurtigt, Vingegaard kører hurtigt. Ikke? Så skal vi også, så skal vi også have det, Og der er jo rigtig mange, der falder i den, og det gør man jo også selv sådan til dels. Men det er bare vigtigt at huske, at de gør det. Det er altså ikke ensbetydende med, at den i går sådan almindelige motionist også skal gøre det. Der er mange ting, der kan være afgørende for pedalarmslængde eller størrelse på kassette, klinge. Så det er ikke så simpelt, at man bare kan copy-paste det der. Så en anden ting, der også er sket, det er jo, at vi har haft, vi har jo mange, der kommer her i huset, og vi har også forskellige events, hvor folk de kommer og cykler med. Og vi har jo blandt andet det, der hedder Graveltons, hvor vi kører rundt ude i Hedeland og bare får max gas, og der starter vi øvrigt op her. Jeg tror, det er lørdag den 7. februar, tror jeg, der er noget, der hedder. Der starter vi op igen, ikke? Så hvis man har lyst til at køre lidt stramt kæde gravel, sådan lidt mere cykelløbsbetonet, og ikke så meget social ride betonet, men mere sådan... Jeg synes, vi har begge ting, ikke? Vi mødes jo typisk her i Cycling Power, så ruller vi ud, og der er jo... Hvad har vi derude? Har vi 20 minutter derude, ikke? Og der er jo mulighed for netop at få snakket og få drillet. Ja. Det var også en del af det, ikke? Og snakket udstyr. Men der har vi jo haft Andorte. Ja, det er rigtigt. Kan du fortælle lidt om det? Andorte, hun er bare sindssygt stærk. Hun er lige blevet dansk mester i cykelcross kvinde elite. Jeg ved ikke, hvor meget man må sige om Andorte. Man må godt sige, at det tænker også en alder. Ja, det tænker jeg godt, man må sige. Det må man godt sige, ja. Det er sådan, det ligger også på nettet, ikke? Men fordi det er ret imponerende. Ja. Hun er 41 år gammel. Var faktisk også deltagende i det projekt, Daniel han lavede ham med kraftplatformen. Og hun er bare sygt stærk. Altså, det er hun virkelig. Altså sådan en helt fuld disclaimer. Hun bliver ikke trænet her i huset, men hun har nogle gange kørt med derude. Og jeg kan huske, vi hvad har det været? Det har været omkring start af december, der var hun med derude. Og jeg kan huske, jeg synes, jeg kørte ret godt. Jeg kørte 25 minutter med 375 average. Og det var først til sidst, altså mod udgangen af det cykelløb, at Andorte måtte slippe, ikke? Ja. Det synes jeg er ret vildt. Ja, hun er et beast. Og Andorte, hun vejer, jeg tror ikke, hun vejer ikke 60 kilo, det tror jeg ikke. Nej, jeg ved ikke, hvad hun vejer, men... Det er imponerende, og det er ikke, og det var den flade rute, vi kørte på der. Så det er virkelig det er meget stærk rytter. Ja. Så det er fedt. Så, godt gået, Andorte. Godt gået, tillykke med det. Stærkt. Der er også, vi skal nok komme til at snakke om dagens tema, som er det her Zone 2. Men vi har også mange andre ting, vi også gerne lige vil have bragt i spil, og man kan sige en ting, det er jo det, der ligger lige her. Ja. Kan du, det er et styr, og hvis man lige skal, hvis det skal til jeg ved sgu ikke, om man kan se det der, men det er et styr, og det er simpelthen variabel bredde, Thomas. Ja, lige præcis. Og det er jo super fedt. Hvad sker der for det? Ja, hvad sker der for det? Er det, skal vi alle sammen til at køre med det udenfor? Nej, det må man ikke. Nej, det må man ikke. Står det på det? Nej, det skriver producenten. Det er ikke til udendørsbrug. Det er kun indendørs, så det er jo tiltænkt. Man kunne ellers godt, ligesom du har variabel lufttryk i et dæk, når du kører Paris-Roubaix og sådan noget, så kan du lige have, når du kører derude. ja, det er sgu rigtigt. Ja. Det må man ikke. Det må du gå videre med. Ja. Så kommer UCI efter os. Ja, det gør de nok. Så længe vi holder os inden for tilladt, hvad kan man sige, bredder, så går det måske.
Nej, der hvor det bliver rigtig fedt, det er jo, at i vores bike-fit-sessioner, der er jo rigtig mange, der kommer med, med det styr, som cyklen er født med. Og afhængig af størrelse, jamen har man købt en 54, så er det jo ikke unormalt, så sidder der et 42 styr på. Og Ja, en størrelse 54 cykel, så følger der sådan en standard 42 bredt styr på. Ja, ikke? Bredt styr, ikke? Og det kan godt være det rigtige for nogen, men bestemt ikke for alle. Og her der har vi jo så en mulighed, hvor vi ligesom kan teste forskellige bredder af til hver enkelt rytter i vores bikefit. Og der hvor jeg synes, det bliver rigtig fedt, det er jo netop det der med, at det tager ikke så lang tid at skifte bredden. Og vi er ikke ude i, at vi flytter hoods fra det ene styr til det andet styr. Vi har jo en stak forskellige styrbredder, der ligger derinde, men det kan være rigtig svært at ramme det samme. Det samme setup, altså den samme vinkling på greb og sådan noget. Så det der med at, hvad kan man sige, lave den en-til-en sammenligning, kan være lidt svært, når man skal stå og skifte styret og greb op. Det er også svært for personen, fordi man kan sige, der går tid. Der går mere tid med at skifte styret, så du når måske lige at glemme, hvordan føltes det egentlig med den anden styrbredde. Og her der tager det tager maks 30 sekunder at lige skifte styrbredder. Så det glæder vi os til at få i brug. Et fedt redskab. Man kan sige, der hvor man må også godt nævne, hvor vi kan være lidt udfordret, det er jo, at man kan sige, vi har ikke noget flare på, så den del, kan man sige, den mangler man. Og så er vi jo også begrænset af, at jamen, vi kan ikke rigtig justere reach og drop på styret, vel? Så sådan lige de dele kan vi ikke teste af. Men stadigvæk et rigtig fint lille stykke udstyr til begge. Så har Daniel, dem der så sidste afsnit, så Daniel, som der var inde og forklare omkring sit forskningsprojekt, som han jo laver her hos Sportslab Cycling Power. Og jamen, han har haft nogle personer igennem, og han har lavet en masse analyse og statistik på det data. Ja, det har han virkelig. Og det ser fedt ud. Og vi skal jo huske på at sige, det er jo et grund til, at vi satte det i søen, det forskningsprojekt. Det er jo faktisk fordi, at det ikke findes. Så vi vil jo rigtig gerne se, om der er et sammenhæng mellem, hvad kan du levere i en sprint, altså en stående cykelsprint, og hvad kan du, altså din råstyrke i forskellige, hvad kan man sige, målinger. Det er noget, der hedder, altså i den her kraftplatform, som vi har, altså i det, der hedder isometrisk mid-thigh pull, altså hvor du står, og så løfter du en vægtstang, men du kan ikke løfte den, for der er uendelig mange kilo, så du står egentlig bare og skubber din vægt ned. Ja, så man kan sige, det skal ligesom, det er den fase af et dødløft, kan man sige, hvor muskulaturen har bedst mulige betingelser for at udvikle kraft. Og så i og med, at der netop, som du siger, altså det er isometrisk, det vil sige, musklen hverken forlænger sig eller forkorter sig, ikke? Og det er der, vi kan udvikle mest kraft. Ikke? Så det er de optimale betingelser for kraftudvikling i musklerne. Og der så vi jo sådan set, at der næsten er en en-til-en, næsten, og det kommer vi en lille smule ind på, og vi kommer nok også ind på det i en senere podcast. Vi vil ikke gå i dybden med det her, men vi vil godt lige sige, at der ligger næsten en en-til-en sammenligning med, hvad kan du i den her bevægelse og i en cykelsprint. Der ligger så en variation i, at fordi at cykling er jo en bevægelse, og en sprint ligger jo i en højkadence. Altså, du ligger ikke og sprinter med kadence 80, jo måske på Swift, men du gør det ikke ude i den virkelige verden. Og der ligger så en variabel der med din musklers hastighed, og den, sjovt nok, kan vi også se, at den kan vi lokalisere, og det er så det, der hedder DSI, altså dynamisk styrkeindeks, eller hastigheden i en force velocity. Det bliver lidt nørdet, men vi kan faktisk ret nemt se, hvad skal man være god til, sådan rent muskulært, sådan hastighedsmæssigt og ren styrke. Så hvis man lige siger, den der isometriske mid-thigh pull test, den minder ret meget med dødløft. Så det er lige før man kunne sige, jo stærkere du er i et dødløft, jo flere watt kan du lave i en cykelsprint. Altså man kan sige, det er jo ikke noget, vi har testet, kan man sige. Det er jo den isometriske del, vi har testet. Det er det, men man fristes til at... Man fristes til at sige noget om det, ikke? For det er jo klart, det er meget teknisk at lave dødløft. Der er mange ting i det, ikke? Jo, og det er jo så også egentlig en af fordelene ved netop, at vi laver den der mid-thigh pull, altså den isometriske del. Den stiller ikke
særlig store krav til netop teknik, hvor et dødeløft, som mange måske tænker er et ret simpelt løft, er egentlig en ret kompleks eller en svær øvelse, især når vi arbejder med den type belastning her, ikke? Fordi det er jo, altså der makser man ud. Der er Det gør du. mange, der kan lave, lad os sige, kan lave dødløft med en vægt, som de kan løfte 15 gange. Det kan de godt gøre 10 gange med god teknik. Men når vi arbejder med altså sådan noget, altså den belastning her, altså et RM, altså repetitionsmaksimum, virkelig tunge vægte, så bliver det bare svært, hvis man skal gøre det i en dødløft. Ikke? Så der er det en fordel, at vi kan gøre det med den isometriske test her. Ikke? Jeg tror ikke, der er mange cykelryttere, der har fået rygskader og prøver at løfte tungt i dødløft. Jo, det er der nok. Lad lige være med at gå ud og prøve at bare løfte tungt med det samme, fordi vi siger, at man bliver gode sprinter af det. Ikke? Man skal virkelig have respekt for det. Ja, fordi man kan så godt få ondt i... Og dødløft er jo en teknisk svært disciplin, så man skal have en instruktion i, hvordan du udfører det. Ja, det men det er jo meget sjovt, fordi vi har jo så faktisk også, siden sidste podcast, har vi haft besøg af Roskilde BMX. Ja. Roskilde BMX Klub er jo... jeg ved ikke, om jeg sådan helt præcis kan sige det, men det er jo i hvert fald... jeg ved ikke, om det er Danmarks bedste BMX-klub, men det er i hvert fald en af de bedste. Ja. Og der har vi testet, jeg tror, det er... Er det 10-11 stykker, 10-11 igennem, ikke? Er deres rytter, ikke, som har været igennem forskellige tests derude. Og det har selvfølgelig været super, super spændende, fordi at, det kan vi lige så godt sige. Altså, vi har jo rigtig mange atleter hen. Vi har selvfølgelig rigtig mange cykelrytter. Vi har rigtig mange fodboldspillere, løbere, triatleter. Ja. BMX, der har vi ikke sådan lige vildt mange... der er jo ikke så mange BMX-ryttere i Danmark. men de har været interesseret i at blive testet med noget af vores måleudstyr. Og det har blandt andet været den her kraftplatform. Og det har været i vores Force Velocity-maskine. Og så er planen så, at de skal retestes og så monitorere deres fremgang. Og selvfølgelig også bruge det aktivt til at finde ud af, hvordan skal de styrketræne. Ja. Skal de lave pneumatisk styrketræning, eller skal de lave mere force, altså mere tungt betonet styrketræning, altså traditionelt styrketræning. Men der havde vi Jakob forbi, han er deres træner, og Jakob, han er faktisk, han blev faktisk nummer 9 til VM i BMX. Ja. Og udover selvfølgelig at være en mega fin fyr og rigtig, rigtig flink og sød, så må man bare sige, at han er et monster. Det er ikke overdrevet. Det er virkelig stærkt. Han fik lige sat, han fik lavet nogle PR, og hvis vi lige skal, man kan sige, den her kraftplatform, en ting, at vi måler, det er jo simpelthen, hvor højt kan man hoppe. Ja, og det er godt, vi har højt til loftet. Og det er godt, vi har højt til loftet. Hvor højt, ved du nogen om, hvor du kan hoppe? Jeg tror, det højeste, jeg har posteret, jeg tror 33 cm. Okay, ja. Og det er sgu meget godt. Jeg tror, min rekord er 27 cm. Ja. Og der vil jeg så også godt sige, det er faktisk noget, det jeg arbejder på, fordi jeg tror, man kan blive en bedre sprinter, faktisk at kunne hoppe højt. Ja. Men det er ikke prangende at kunne hoppe 27 cm. Jakob, vil du sige det, hvor højt han kan hoppe? Ja, var det 55 cm eller sådan noget? 55 cm? Ja, det er helt sygt. Det er virkelig højt. Ja. Og hvorfor er det, han kan hoppe så højt? Er det, skal han bruge det? Ja, altså det skal han jo. Han skal jo generere rigtig meget power rigtig, rigtig hurtigt, når han skal ud af den der startboks på sådan en BMX-rampe der, ikke? Hvor lang tid har de til at være den forreste ned ad rampen? Ja, vi havde jo faktisk en rigtig god snak med Jakob om det, ikke? Han er jo rigtig fed at arbejde med, fordi han virkelig nørder det. Han er mega nørd. Ja. Og jeg tror, det vi nåede frem til, det var cirka 3 rotationer i kranken, så skulle han være oppe og ramme sin max kadence, eller hans optimale kadence, som lå omkring de der 140. Hvor han leverer højst power output. Det er hans P-max ligesom ligger, ikke? Så efter 3 kadence, 3 tråd, så skal han være deroppe, ikke? Så, og grund til 0 det, til 140, ikke? Ja. Og der skal bare smække på. Ja, det er helt vildt. Og det er både styrke, og så er det også et spørgsmål om at kunne være hurtig. Ja. Og det er sjovt nok også det, der skal til for at kunne hoppe højt. Ja. Og det kunne han. Det må man sige. Og det er jo fordi, det gælder om at komme først ned ad rampen og ligge forrest. Ja. Så må du få din plads. Ja, og det var jo faktisk rigtig... Altså, det er jo nogle gange det, der er sjovt ved at få
en ind som Jakob fra en disciplin, som vi måske i hvert fald indtil nu ikke har haft så meget berøring med. Det er jo rigtig fedt at høre, hvad det er for nogle hvad kan man sige, mekanismer, der ligesom er afgørende i den form for cykling. Ikke? Fordi vi ved måske noget om gravel og landevejsløb, ikke? Mountainbike. Så det er jo bare super fedt også at få et indblik i, hvordan deres løb ligesom bliver kørt. Ikke? Tror du, at en enkeltstartsrytter, altså TT, tror du, det er vigtigt, at han kan hoppe højt? Ja, nej, nok ikke. Ikke super vigtigt. Hvad med en triatlet? Nej, nok ikke. Så det er jo det. Det er jo ikke alle. Nu skal I alle sammen ikke begynde at træne og kunne hoppe højt. Altså, det er jo kun, hvis man vil udvikle en stor kraft, som man for eksempel gerne vil i en cykelsprint. Men som cykelrytter vil man jo også gerne kunne komme hen til cykelsprinten. Det hjælper ikke noget at kunne gøre det i starten af et cykelløb. Man skal også kunne gøre det til sidst. Og kunne. Altså, det hjælper heller ikke noget at lave en sprint, hvis man er nummer 100. Og alle de andre har kørt fra en. Nej. Det hjælper heller ikke noget. Nej. Så der er jo den er jo kompleks som sprinter, fordi du skal også have en stor VO2 max og syregrænser. Anyways. Men det er... Jeg vil så sige lige i forhold til at runde af hos BMX. Jakob var imponerende, men vi havde også en ung gut. Nu kan jeg ikke huske hans navn, og det er måske okay, vi ikke nævner det, men jeg synes han var 42 eller 43 kilo. Kan du huske, hvad han sad og benpressede? Var det sådan noget, altså det var jo 270 kilo, ikke? Ja, 43 kilo. Watt per kilo er det helt utroligt. Ja, det er sådan helt vanvittigt. Lige fyldt 14. Det er med imponerende. Så nogle stærke drenge. Det er meget sjovt, fordi der er mange cykelryttere, der gerne vil være gode sprinter, fordi det er der, du kan vinde cykelløbet. Du vinder sjældent et cykelløb, fordi du er en god udholdenhedsatlet. Altså, det er jo sprinten, der gør det. Ja, i hvert fald herhjemme, ikke? Ja, herhjemme, ja. I bjergene er det lidt anderledes. Men der kan man sige, at måske så burde vi søge inspiration hos BMX. Altså, hvordan træner BMX-ryttere? Det kunne også være andre, hvad kan man sige, eksplosive sportsgrene. Men det gør vi jo sådan set også. Det er jo også derfor, vi... Ja, det synes jeg faktisk, vi gør, ikke? Men der er måske flere, der burde gøre det. Ja. Og så skal det jo også siges, at han var også... En ting var, at han var eksplosiv, altså hurtig. Han var også meget, meget stærk. Altså, vi havde fyldt hele squat-racket med vægte, og vi stod 2 personer på, for han ikke løftede hele racket, når han skulle lave den isometriske. Jeg var faktisk bange for, at han skubbede hul til undervognen på et tidspunkt. Jeg var bange for at knække den vægtstang der. Ja, det var fedt. Det er fedt at få de der sådan nogle ind, ikke? Ja. Skal vi begynde at hoppe over til... jeg ved ikke, hvor meget vi har snakket. Vi snakker for meget. Vi snakker for meget, ja. Men vi skal jo faktisk til det egentlig drejer sig om, og det er jo zone 2. Ja. Thomas, zone 2. Hvorfor er det vigtigt? Jamen, hvorfor er det vigtigt? Altså, jeg er jo tilbøjelig til at sige, at det ikke nødvendigvis er vigtigt for alle. Altså, zone 2 kan være et rigtig godt redskab, men man er nødt til at kigge på, hvad er det for en atlet? Altså, hvad er deres mål? Hvor meget tid har de tilgængelig? Jeg synes måske, det er blevet sådan et redskab, der har taget lidt overhånd. Lidt som vi også talte om med krankarmslængde og kassetter og klinger. Der er meget fokus på zone 2 på sociale medier, og man ser profferne gøre det. Og så tager folk det til sig, og når Pogacar kører meget zone 2, så skal jeg også køre meget zone 2. Og det er ikke nødvendigvis rigtigt. Zone 2 kan være et rigtig godt redskab, hvis man har en volumen, altså hvis man har, man kan sige, så meget tid, altså så meget træningstid i sin uge, at man ikke bare kan fylde det ud med VO2 max og tærskel og sweet spot træning. Men har man, lad os sige, kun 4-5 timer tilgængeligt, så synes jeg måske ikke, at zone 2 er den vej, man skal gå. Til dem, der har den gode volumen, altså den høje volumen, der er det et rigtig godt redskab til at... Og høj volumen, det er jo timer, vi taler om. Ja, timer, undskyld. Altså hvis man har mange timer tilgængeligt hver uge til at træne på sin cykel, så er zone 2 et rigtig godt redskab til at
få mange timer på cyklen, så man kan restituere fra, du kan få opbygget en rigtig god, hvad kan man sige, sådan aerob motor, altså du kan blive rigtig god og udholdende. Du kan, ja, hvad kan man sige, du kan køre langt, og du kan køre hurtigt, uden det bliver sådan voldsomt dyrt for dig. Kan man sige, ikke? Ja, man kan sige, at Cycling Power har jo 10 års jubilæum i år. Og en fest, du skal have, hva'? ja, Fedt. Nå, det gør det. ja, vi er faktisk snart over i 11. år, hvis vi ikke har skiftet, det kan jeg ikke lige huske, okay. men så er festen aflyst. Pis. Men man kan sige, vi har jo testet i lang tid, i mange år, og har været kendt med det her zone 2 i mange år, fordi vi har kunnet måle det. Mm. Og kunne se, at der er en individuel faktor. Nogle har mere brug for zone 2, andre har mere brug for højintenst. Lidt afhængig af, hvilken sportsgren man laver. Også om det er BMX. Ja. Tror du, en BMX-rytter har meget behov for zone 2? Nej. Og det ved vi jo så også fra Jakob, det træner de ikke. Nej. Og det giver jo god mening. Ja. Så en triatlet har nok bedre brug for zone 2. Ja. Så man kan sige, det du også lidt, det er det med, er det ved at komme lidt over? Ja. Zone 2-begrebet. Altså, at vi alle sammen nu ligger og træner zone 2. Og måske glemmer lidt, det ved jeg ikke, skjuler os lidt bag det her begreb, fordi vi kan måske, det ved jeg ikke, nogen er måske blevet lidt bange for at ligge og køre de rigtig hårde intervaller, som giver noget andet. Ja. Nogen synes måske, det er belejligt, fordi man kan gemme sig bag noget videnskab, bag nogle YouTubere, nogle influencer og sige, jamen de siger, at zone 2, det giver rigtig meget. Og det gør det jo også. Man siger jo også, at man bliver hurtig af at træne langsomt. Men ikke alle. Nej. Hvis du kun træner, lad os sige, 5 timer om ugen, så er det vel ikke det rigtige at gøre. Nej, det vil jeg ikke mene. Og det er der jo heldigvis også andre kloge mennesker, der egentlig er enige i. Ikke? Altså, jeg tror ikke nødvendigvis folk, de bruger det til at gemme sig for de hårde intervaller. Jeg tror, at nogle gange, så er det jo, det bliver jo bare præget af sociale medier, og som vi taler om, ikke man ser, hvad proferne gør. Men jeg tror, det er, jeg tror også, det på en eller anden måde har fået noget medvind, fordi man bedre kan køre sine zone 2-træninger og være social samtidig. Man kan køre gravel, man kan køre det med vennerne og sådan nogle ting. Ikke? Så det bliver bare nemmere at være fælles om på en eller anden måde, tror jeg. Ikke? Altså, hvor vi to, hvis vi skulle køre... Men giver det ikke også en psykologisk tryghed? Jo. Altså, at man så samtidig kan fortælle sig selv, at det faktisk giver noget. Ja, det giver noget. Ikke? Det giver noget. Jeg må faktisk godt køre langsomt. Ja. Jo. Og jeg kan godt sige til klubkammeraterne, hey, jeg kører min zone 2. Ja. Fordi det siger videnskaben, at så bliver jeg hurtig. Ja. Hvad tænker du, at hvad får seerne ud af at lytte til det her? Hvad kommer de til, når vi er færdige, hvis vi overhovedet bliver færdige med det her afsnit? Ja, det kan være, det bliver en del 1, det her, ikke? Så må vi se, hvor mange efterfølgende dele, der kommer. Ja, det kan være. Nej, altså, hvad får de ud af det? Får de noget konkret, noget brugbart? Ja, det håber jeg. Jeg ved ikke, om jeg kan sige, hvad de får, men jeg kan måske sige, hvad jeg håber, de får. Det kunne være rigtig dejligt, hvis man, når man var færdig med afsnittet her, så havde måske fået nogle redskaber, der gjorde, at man kunne hvad kan man sige, evaluere på sin egen træning. Altså både sådan, jamen, ligger jeg rigtigt i mine zoner? Bør jeg køre i de her zoner? Og hvis ikke jeg bør køre sådan her, hvad skal jeg så gøre? Kan man sige? Hvordan skal jeg ligesom gribe det an? Hvordan skal jeg få fastlagt mine zoner? Og hvor meget skal tiden i, for eksempel, altså nu er det jo zone 2, vi taler om i dag, hvor meget af den tid, jeg har på min cykel, skal så foregå ja, absolut, i den, det spænd, ikke? Ja. Jeg tænker i hvert fald, at det, man får ud af det her, det bliver, altså, hvorfor giver det mening at træne zone 2? Hvordan finder jeg ud af, hvad min zone 2 ligesom er? Ja. Altså, hvordan kan jeg selv finde ud af det? Ja. Hvad findes der af metoder til at finde ud af det her?
Og er der en metode, der måske passer bedre til mig? Mm. Er der, eller dårligere? Eller er der måske nogle ting, jeg skal være ekstra opmærksom på? Er der nogle fælder, hist og pist? Ja. Fordi Det er at der. vi må jo også sige, at det er der. Det kan vi godt røbe, fordi vi må også sige, at selvom vi gerne vil simplificere, altså vi mennesker kan jo godt lide at simplificere tingene, så det er let forståeligt. Ja. Men når alt kommer til alt, så er det jo ikke simpelt. Der er jo desværre ikke noget. Altså hvis det er for simpelt, så er det normalt også forkert. Ja. Altså det må vi jo anerkende. Altså det er jo kompliceret. Fysikken er kompliceret. Ja. Ja, men helt enig. Så det er... Men et spørgsmål, om vi ikke bare stille og roligt skal dykke ned i tingene. Mm. Skal jeg starte med at snakke lidt omkring nogle syregrænser? Ja. Omkring, fordi man kan sige, altså vi har jo, før i tiden, der var der jo ligesom kun den her anaerobe tærskel. Mm. Den anaerobe tærskel, det er der, hvor, hvis vi lige holder det lidt simpelt, det er der, hvor kroppen ikke længere kan rydde op efter sin laktatproduktion, eller mælkesyreproduktion. Det er lidt forkert at sige mælkesyre, men lad os nu bare sige det. Ja. Så der er alt det her... ved jeg ikke, om du måske også anaerob. Ja, for det... noget, jeg får lige få, om du måske lige skal sige, det hvad dækker det over? Ja, for man kan sige, det hvis vi siger aerob, det er også træls. Hvorfor skal de være så tæt på hinanden? Ja, men med ilt, uden ilt. Ja, altså aerob, det er med ilt. Og anaerob, det er uden ilt. Ja. Og der har vi jo forskellige muskeltyper. Og igen, hvis man holder det lidt overordnet, så har vi muskeltyper, der er i stand til at køre med ilt. Og vi har muskeltyper, der er i stand til at køre uden ilt. De muskeltyper, der kører med ilt, det er udholdenhedsmuskelfiber, det er røde muskelfiber, og det er typisk de muskelfiber, der har et lille tværsnitsareal. Så man kan, hvis man ligesom kan drage en parallel til en atlet, så kan man sige, det er dem, der er sådan lidt tyndere af statur. Udholdenhedsatleterne, altså dem, der producerer man kan sige, god power over lang tid. Ikke? Så... Man kan sige, de fleste cykelryttere har jo en eller anden form for, altså de er jo ikke vægtløftere. Nej, men man kan godt se, hvis man stillede Jonas ved siden af Philipsen, så vil man godt kunne se en forskel på de to. Ikke? Og der vil man så nok tænke, at Philipsen, han kan producere mere power sådan anaerobt, altså uden ilt. Men hvis du stiller Philipsen ved siden af en af verdens stærkeste mand, så vil du virkelig se så vil han jo se meget, meget lille ud. Så man kan, så der er jo, hvis vi går den helt ekstreme, så kan man sige, hvis vi lige går tilbage, så det anaerobe, det er dem med det meget stort tværsnitsareal. Så dem, som kun træner anaerobt, eller er meget anaerobt disponeret, de er meget store. Det vil være bodybuilder og styrkeløfter og sådan noget. Men der kan man sige, at vi har altså 2 syregrænser. Igen, hvis vi holder det lidt simpelt. 2 syregrænser. Og de 2 syregrænser adskiller 3 faser. Og der kan vi lige få noget op på skærmen, og det kommer vi jo også til at gøre nogle gange i løbet af det her. Men der har vi 2 syregrænser, og det kan man ligesom adskille i 3 faser. Så hvis vi starter over fra venstre af, så har vi så en fase 1. Og den fase, der er det en ren aerob forbrænding. Den aerobe forbrænding, den klarer alt arbejdet. Det vil sige, der er ikke et anaerob bidrag. Der kommer ikke nogen anaerobe muskelfiber ind og hjælper til. Og igen, det er lidt simplificeret, fordi for eksempel muskulaturen til at styre øjet er kun anaerobt. Så derfor så der er jo altid en lille bidrag af anaerob. Men igen, vi holder det lidt simpelt. I den fase, altså fase 1, der er ikke nogen stigning i laktatproduktion. Så vi er i det, der hedder, hvad kan man sige, baseline. Laktatniveauet er det samme, som hvis du bare lå stille. Der sker ikke nogen øgning i laktatproduktion. Det er også i den fase, hvor du kan blive ved en evighed. Og det er jo faktisk i den fase, hvor zone 2 ligger. Den ligger, altså så det er der, hvor du nærmest, altså du kan blive ved, siger man sådan rent teoretisk, i en evighed. Så man kan sige, zone 2 bare for seerne, lytternes skyld, det vil jo så være, man kan sige,
tættest, altså når vi kommer helt op til overgangen til næste fase, det vil så være der, hvor vi ligesom placerer vores zone 2, ikke? Jo. Det vil være der zone 2 var at finde, ikke? Det, der så sker, det er, at vi passerer første syregrænse, og sådan, den hedder aerob tærskel. Og den hedder så rigtig mange andre ting, og det kan vi måske godt tage nu, altså, fordi der er meget tærskelforvirring. Det kan også være, at vi lige kommer tilbage til det, når vi har talt den her figur færdig. Ja, det synes jeg. Ja. Men så går vi, når vi passerer den aerobe tærskel, så går vi så over i fase 2. Fase 2, det er så der, hvor vi begynder at kunne mærke, nu er der stram kæde. Altså nu begynder der at ske noget. Vi kan måske mærke noget på vejrtrækningen, og det, der sker inde i kroppen, det er, at nu begynder vi at få et anaerob bidrag. Ja. Så nu er det ikke en ren forbrænding længere. Nej. Og vi vil også kunne se, at vi får et større kulhydratforbrug, og vi ser, at energien, der kommer fra fedt til at lave vores arbejde, den bliver mindre. Ja. Men vi kan stadig være i den her fase i rigtig, rigtig lang tid, og den laktat, der bliver produceret, den kan kroppen stadigvæk bearbejde og fjerne. Det vil sige, at vi er stadigvæk i noget, der hedder steady state, hvis vi skal være lidt nørdet. Så hvis nu man ligger i den fase, så vil man ikke se, at laktatproduktionen begynder at stikke af. Kroppen vil hele tiden kunne være der. Ja. Hvis nu man for eksempel kører et meget langt cykelløb, eller lad os sige La Marmotte, så vil det være i det område. La Marmotte til seerne, det er sådan et bjergløb nede sydpå, som mange danskere kører. Cirka 180 km og helt utrolig mange højdemeter. Og det vil være i det område, hvor man vil kunne ligge og køre i. Ja, hvis man virkelig ønsker at sparke til den på dagen, ikke? Ja, fordi jeg tror, der er mange danskere, der kører ned og kører det, som måske i virkeligheden ligger sådan øvre zone 2 faktisk til den type event. Ikke? Men det er rent nok, hvis man vil ned og køre, og man give den gas. Gerne vil give den gas, så er det typisk der, man ligger. Ikke? Hvis vi så passerer næste syregrænse, og det er så den, man traditioneltvis, altså i gamle dage, kaldte syregrænsen. Den hedder så anaerob tærskel. Og det er fordi, vi går over i et område, hvor vi ligesom ikke længere kan rydde op efter den affaldsproduktion, vi laver. Ja. Så det er altså på lånt tid, vi ligger derop. Ja. Altså vi kan ikke ligge der i voldsomt lang tid. Det er også der, hvor man begynder at få svært ved at... Ja, altså der er jo mange måder at mærke de her syregrænser på, men det begynder at blive svært ved at snakke, og man begynder at hive lidt efter vejret og sådan nogle ting. Ikke? Ja, det starter vel tidligere, ikke? Altså jeg vil sige, når jeg har været over mine tærskel, så... Men det er jo også det igen, der er med de her ting. Det er jo lidt, altså det er jo helt individuelt, for det kommer lidt an på, hvor tærsklerne ligger og sådan nogle ting. Ja. Men det er i hvert fald her, hvor man vil sige, at her kan man ikke opnå en steady state længere i kroppen. Så hvis man tog laktatmålinger, så vil man se, at laktaten den begynder at stige. Ja, man kan ikke have kontrol over det længere. Ja. Så man kan sige, at vi har de her to tærskler. Aerob og anaerob. Og hvis jeg skal tage noget af den her tærskelforvirring, som der i den grad eksisterer, og det er ikke kun inden for sports, det er også inden for medicinsk, altså inden for videnskaben. Ja. Der er jo mange, der omtaler den første tærskel som faktisk anaerob. Ja. Fordi du får et anaerob bidrag. Ja. Så det kommer lidt an på... det er meget vigtigt at få dem defineret i hvert fald, inden man begynder at snakke for meget om tærsklerne. For det kan blive en god gang misforståelse ellers. Men hvis vi lige siger den første tærskel, jamen den kan hedde aerob tærskel. Den kan også hedde, hvis du tager laktatmålinger, så kan det hedde den laktattærskel 1, altså LT1. Hvis man måler på det respiratoriske system, som vi gør, så hedder den ventilatorisk tærskel 1, det vil sige VT1. Hvis man hvad fanden? Ja, men så er der også, så er der sådan noget, og du kan altså faktisk ikke lige huske, hvor den lander, men man kan vel også benytte sådan borgskala og sådan noget ting. Kan man borgskala også kunne basere tærsklen ud? Jo, man kan basere tærsklen på mange ting. Altså, der er mange måder at få de her forskellige zoner på, men altså, man kan sige, at tærsklen, den kan hedde mange forskellige mål. Man kan også gå ned i noget, der hedder iltekvivalent, som vi også bruger. Det bliver super nørdet. Iltekvivalenten, det er forholdet mellem iltoptagelsen og vejrtrækningen. Så hedder det iltekvivalent.
og man kan også bruge noget, der hedder kuldioxid-ekvivalent. Og det er nok de mest præcise måder videnskabeligt at fastlægge de 2 syregrænser, og det er det, man kan bruge det her utrolig gode og præcise udstyr til. Men det kan vi komme ind på senere. Ja. Anyways, så når man så går over på den næste syregrænse, altså 2'eren, jamen så er det så laktattærskel 2, den kan hedde, eller den kan hedde VT2, altså ventilatorisk tærskel 2, anaerob tærskel. Den, inden for medicinsk videnskab kan den også hedde RCP. Kært barn, ikke? Ja, må man sige. Ja, har mange navne. Ja. Men ja, desværre så kan det jo også bidrage til noget forvirring. Ikke? Enorm forvirring, ja. Så og hvis vi så skal se på, jamen, hvordan kan vi så finde de her tærskler? Fordi vi vil jo gerne finde de her tærskler, så vi kender vores zoner. Og vi kender tærsklerne, så kan vi også enten beregne, eller vi kan måle zonerne. Og hvis vi ligesom prøver at starte fra en ende af, så kan man jo starte med, hvad føler vi? Så der kan man bruge den her, Borg-skala, og hvis nu vi lige skal simplificere det lidt, så kan man også bare sige 1 for 10, fordi Borg-skala er vist noget lidt andet. Men hvis nu vi bare siger en skala 1-10, så kan man sige... Men... Altså, der er to Borg-skalaer. Der er både den der, CR10'eren, og så er der jo den, der hedder 6-20, ikke? Ja. Men ja, altså det er helt rigtigt. Altså, der kan man nemlig bruge, og jeg kan faktisk ikke huske, hvor de ligger på skalaerne, så det er måske jeg tror, man siger, at den, altså zone 2 ligger mellem 3 og 4. Ja, okay. Kan vi godt føle noget helt dernede? Det ved jeg sgu ikke. Jeg tror, jeg vil have svært ved det. Ja. Jeg tror, jeg vil have er det ikke svært, om du er på en 3 eller en 5? Jo, det er det, jeg tænker også. Jeg vil have svært ved at... sådan lige at mærke. Ja. det... Men det er jo nok også, man kan sige, en af de mest upræcise måder at fastlægge zone 2 på. Det er rigtigt. Ikke, så, og det er jo zone, altså vi er ikke så interesserede i at snakke alt for meget om alle mulige andre zoner i dag. Det kommer på et andet podcast, fordi der er også noget interessant omkring zone 3 og zone 4, zone 5 og zone 6 og zone 7. De har alle sammen deres plads. De har alle sammen deres plads, men det vi er mest interesserede i lige i dag, det er jo den her zone 2. Fordi det er vintertræning, og det er jo der, hvor man ligesom, vi skal stadig have en andel af det, vil man mene. Nu må vi se, hvad vi kommer frem til i dag, om vi stadig skal træne zone 2. Ja. Men så har vi så, man kan sige, vi har jo også vores puls, vi kan måle på, og det er jo nok det er jo også en måde at fastlægge vores zoner på. Ja. Og der kan du ramme en af de måder er jo at sige, jamen din makspuls, og så ligger zone 2 et eller andet sted. Ja, nu er det jo meget berømt her at sige 6-7, men vi kan også sige 60-70%. Vil du kunne ramme din makspuls? Hvis jeg siger, nu skal du ramme din makspuls, eller nu skal du fortælle mig din makspuls? Jeg tror, jeg har en rimelig god idé om min makspuls, fordi jeg har rigtig meget træningsdata, som jeg kan kigge på. Men problemet med at basere sin træning på pulsen, altså for det første, så er det et ret stort spænd. Du tænker på de her 60-70% af makspuls. Ja. Og så kan det også være lidt farligt, fordi der bare er rigtig mange ting, der kan påvirke sådan din puls. Altså dehydrering, saltbalancer, temperatur, søvn, alle sådan nogle ting der. Så der kan være rigtig meget, der spiller ind sådan i den der puls der. Så hvis du baserer dine zoner på en puls, som måske til at starte med har været off, så er hele fundamentet for din træning skrider. Forkert, ja. Så det er jo sådan, det er jo virkelig en faldgruppe eller en fejl, altså potentiel fejl, man kan begå der, ikke? Så måske mere præcist end Borg, men stadigvæk... Men hvad tænker vi så, for man kan sige, hvorfor tror vi egentlig, at de har det her interval, der hedder 60-70%? Er det fordi, de anerkender, at modellen jo bare ikke er præcis? Så det er cirka. Er det for at ramme lidt bredere? Ja, ramme lidt bredere, måske også den der anerkendelse af, at vi er forskellige. Ja, altså, at vi er forskellige, ja. Og man kan sige, det vi er stykket sammen med, altså vores muskelfiberfordeling og alle sådan nogle ting. Og, altså, jeg tænker, der er meget, der kan være, der kan spille ind der. Ikke? Så vi kan godt blive enige om, at hvis man synes, det er tilstrækkeligt for en, så kan man jo bruge makspuls, og så gange 0,6
og gange 0,7, så har du faktisk det interval, hvor du ligger og kører din zone 2. Det er der, du får den stimulering. Men vi kan også blive enige om, at den er ikke særlig præcis, for der er mange faktorer. Ja. Hvis vi så hopper over til en, der hedder Conconi, så kan man sige, at det er en test, som blev brugt meget i gamle dage, hvor igen du måler på pulsen, og vi er lige blevet enige om, at pulsen er ret. Den kan svinge pænt meget. Det er meget dagsforms. Ja, det må man sige. Og det man gør, det er, at man laver en trappetest, hvor en trappetest, til dem der ikke ved det, det er, at du kører for eksempel ved 150 watt i 1 minut, og så kører du ved 125 watt i 1 minut, og så kører du sådan deropad til udmattelse. Ja. Og det man så gør på den test, det er, at du ser, hvordan udvikler pulsen sig. Og det man så leder efter der, det er det knækpunkt, hvor pulsen ikke længere stiger lineært. Ja. og det er, der må man sige, nu har vi set så mange test her i det her center, og vi ser desværre ret tit, at pulsen udvikler sig forskelligt. Så man kan, men som vi også taler om, altså den viser jo egentlig ikke rigtig zone 2. Den viser faktisk ikke zone 2. Nej, altså det er jo typisk. Men det man gør, det er, så bruger man jo de her beregningsmetoder. Så når du har fundet, det den gør, det er, at den finder så dit anaerobe knækpunkt. Det er du ret i. Og så med forskellige beregninger, så kan du så sige, hvor ligger zone 2, så sådan cirka. Ja. Men igen. Sådan cirka. Vi ser for eksempel nogle gange, at pulsen, når du kører den her trappetest eller rampetest, afhængig af hvilken test man lige får foretaget, faktisk at pulsen bare udvikler sig lineært. Det hele kommer jo an på omkring din slagvolumen, altså hjertet. Hvor meget kan slagvolumen hjælpe til? Hvis slagvolumen ikke kan hjælpe mere til, så bliver pulsen nødt til at accelerere op. Så ser du en opadgående pulskurve. Hvorimod hvis du har et hjerte, der kan accelerere op på slagvolumen, altså bare pumpe kraftigere og kraftigere, så vil du se en pulsudvikling, der er aftagende. Altså ikke, at pulsen falder ikke, men du ser bare, at pulsfrekvensen, den vil begynde at flade ud. Ja. Og det er det, man kan bruge Conconi-testen til. Men problemet er alle dem, der ikke passer ind i den model. Ja, så man kan sige, det betyder er vel, at testens resultater afhænger af, om det er en veltrænet eller en utrænet. Ja, det vil de gøre meget. Altså sådan, Og hvor ligger du så i det spænd? Ja. Det giver en masse usikkerhed. Ja. Og problemet er, når du så får hvis du får en forkert anaerob tærskel, altså den her tærskel 2, hvis du får forkert der, så bliver alt andet også forkert. Ja. Men det er, jeg tror, den bliver ikke brugt mere. Ja, det er jo måske nede i Italien. Men ja, det kan være. Jeg tror ikke, der er mange, der bruger den længere. Men omvendt kan man sige, der er jo også nogen, der stadig bruger makspuls og sådan nogle ting. Så det er jo. Jamen, hvis vi hopper lidt videre, så kan man sige, så har vi jo det her FTP, som var jo virkelig the shit. Og det er det måske stadigvæk. Er det stadigvæk the shit? Eller er det... Det tror jeg, det er for mange. FTP, altså sådan functional threshold power, ikke? Altså sådan, hvad kan du holde i gennemsnit i en time? Og det, der er rigtig fedt ved FTP i manges øjne, det er meget håndgribeligt, ikke? Du får et tal, og du kan få det tal til at blive højere, det vokser, og det er... Du kan slynge det ud, når du kører med din marker, ikke? Eller du kan poste på Facebook, eller du ved ikke, Swift skriver også, din FTP er steget, ikke? Når du har kørt godt, ikke? Ja, det er et tal. Det er et tal. Du har en masse ting, en masse fysiologiske parametre, der bliver kogt ned til et tal. Ja. Og det tager problemet der er jo nogle gange, eller er jo ofte, at jamen, den prøver at bilde dig ind, hvad du kan i en time, men ofte er det baseret på, man kan sige, efforts, altså ofte er det baseret på træning, som har været kortere end en time. Og problemet er jo, at hvis man så, som vi taler om før, hvis man er den der ryttertype, som kan generere rigtig meget power anaerobt, så kan man i en 20-minutters test måske præstere rigtig godt, altså virkelig knalde nogle høje watt ud, men fader måske betydeligt mere, eller ville fade mere de sidste 40 minutter,
for at ramme den her time, end en, som var mere sådan, hvad kan man sige, sådan dieselmotor, skulle jeg til at sige. Altså en, der havde en høj andel af slow twitch fiber, ikke? Og problemet bliver jo så, at jamen, hvis den der FTP-test, hvis du bare siger, at jeg skal gange med 0,95, jamen, så den tager ikke højde for den del, vel? Nej. Så man kan sige, det kan godt være, at ham der er meget fast twitch domineret, han får en FTP, der hedder 400, men det er ganske usandsynligt, at han vil kunne træde de der 400 watt i en time, ikke? Fordi hans muskelfiber, eller hele hans kropssammensætning måske bare er, man kan sige, sådan gearet mod de der 20 minutter for eksempel, eller kortere, ikke? Ja, så man kan sige, altså jeg er helt enig. Så FTP-testen er jo, at det skal vi også skynde at sige, at der er jo en defineret måde at lave en FTP-test på, og det er jo Kogan, der har udviklet den. Og så er den jo blevet implementeret godt og grundigt i det her Training Peaks univers, hvor det er meget belejligt at have et tal at styre efter. Og man kan sige, hvis man holder sig til den oprindelige Kogan test-protokol, så er det jo, at du udfører en række intervaller, inden at du faktisk kører din 20-minutters test. Okay. Og det er ligesom noget med, så skal du brænde det anaerobe system af. Og sådan noget. Og så kører du så en 20 minutter fuld skrald. Hvor der selvfølgelig er et spørgsmål omkring motivation, smertetolerance, disponering. Har du prøvet at køre testen før? Ved du, altså fordi jo mere præcist du kan ramme, når du starter, til du slutter. Hvordan man pacer den. Ja, hvordan du pacer. Ja. Så der kan man også tale om, at man kan være god til at udføre en FTP-test, eller man kan være dårlig. Ja. Og hele motivationsaspektet selvfølgelig. Ja. Altså, hvor fedt synes du, det er at sidde og køre 20 minutter og bare æde dig selv op, ikke? Ja. Nogle synes, det er mega fedt, og andre, de kan ikke gøre det. De kan kun gøre det, når de kører et cykelløb. Så kan de, det baghjul der, det skal jeg hænge på, ikke? Ja. Altså, så kan de køre flere watt. Så man kan se, så er der vel også som igen dagsform, ikke, som vi også og dagsform. Dagsform. Ja, kæmpe betydning. Det er kæmpe. Ja, kulhydrat. Hvor meget kulhydrat har du spist op til testen, ikke? Eller kører du på en lidt mere normal tilstand, ikke? Altså, hvor meget har du carboloadet? Ja. Men der kan man sige, så der er jo én testprotokol, som der skal køres. Men det, der jo er sket, det er jo, at der er jo rigtig mange, der glemmer det. Ja. Så det, der er mange, der gør, det er, at de kører måske bare 20 minutter fuld skrald. Og de gør det måske også op ad et bjerg. Ja. Og så man kan sige, for det første, du får ikke bare brændt det anaerobe system af. Og du gør det måske med en meget lavere kadence, fordi du kører på et bjerg. Så du får alt for høje værdier. Og det er godt, at du får et højere tal, du kan gå og flashe med. Og men problemet er, at du kan jo ikke køre det i en time, som man jo skulle kunne. For det, der sker, når du har kørt de 20 minutter, det er, at du ganger en faktor på. Ja. Og den faktor, den er 0,95. Ja. Men det er jo en antagelse af, at one size fits all. Ja. Det der problemet, det er, det gør det jo ikke. Nej. Man har jo fundet ud af, at du kan bare... Ja, nej, men jeg tænker bare, selvom man netop følger protokollen, altså netop, som du siger, med, at man har intervallerne, inden man så laver de der 20 minutters all out, og så efterfølgende ganger ud med 0,95, jamen så tager den vel stadigvæk heller ikke højde for netop den forskellige type af rytter. Nej. Tænker jeg. Altså, så selvom man udfører den til punkt og prikke, så tænker jeg stadigvæk, man kommer til kort i den, ikke? Det gør du, fordi det man jo også, og det har, altså jeg tror det har været en 3 år siden, at Training Peaks også meldte ud, at det her FTP-begreb, det er med meget stor usikkerhed forbundet med det. Altså, kan man overhovedet bruge det faktisk til at finde dine tærskler? Ja. Kan du overhovedet bruge det? Er der ikke for stor usikkerhed til det? Ja, du kan godt finde ud af, hvad kan du køre i 20 minutter, så på den måde er det en meget fed test, fordi du faktisk kan måle, hvor mange watt kan jeg levere 20 minutter. Ja. Og hvis du så gør det igen om 2 måneder, så finder du ud af, at du samlet set bliver bedre. Men du finder jo ikke ud af, er det på det aerobe? Er det på det anaerobe? Er det på VO2 max? Nej. Er det fordi, du kører en højere kadence, lavere kadence? Du kan ikke rigtig skille tingene her. Du får kun et performance-tal, eller som vi plejer at sige, du får et resultattal. Ja. Du finder ikke svar på, hvorfor kunne du levere det i en FTP-test. Ja. Men jeg synes måske også, problemet er lidt det der med, at der er simpelthen for stor forskel på, hvilken faktor skal du gange på. For eksempel kan du sige, igen, hvis nu du har hvis nu du tager en motionist, og du tager en professionel cykelrytter, så motionisten kan sagtens have en genetisk høj VO2 max,
eller en stor anaerob kapacitet, det vil sige nogle store muskler, Ja. der virkelig kan levere noget energi ind i testen. Ja. Det vil sige, men han behøver ikke nødvendigvis at have nogle gode syregrænser. Og det er jo faktisk syregrænserne, eller i hvert fald VT2, eller den anaerobe tærskel, altså den her tærskel nummer 2, Ja. det er jo den, du gerne vil finde ved testen. Problemet er, når du enten har en høj VO2 max, eller har en sprinterprofil, så Ja. bringer du rigtig meget andet med ind i testen, som gør, at du måske i stedet for skulle have ganget en faktor 0,85 Ja. på, i stedet for 0,95. Ja. Og hvordan bliver man klog på, hvad man skal gange ud med? Ikke? Og hvordan bliver du klog bare på sådan det? Hvordan ved du, hvad du skal gange på? Ja. Og problemet bliver jo så også, altså bare for at sige, hvorfor det blandt andet bliver et problem, det er jo så, hvis man så har det tal, og man baserer alle sine zoner ud fra det, jamen altså igen, du har det dårlige fundament. Det kan være, at din zone 2 bliver zone 3, og det kan være, at din, altså, det giver bare nogle rigtig dårlige... I princippet så ved du faktisk ikke rigtigt, hvad du træner. Nej. Det er faktisk ikke bedre at bruge det, end det er at køre efter makspuls. Nej. Det er vel egentlig sandheden. Ja, for jeg skulle lige så sige, at det man så kan gøre, det er, at man kan holde det op mod sin puls og sådan måske, men igen, altså, det er jo igen bare pulsen, som vi har talt om, ikke? Ja. Og så kan man måske lige vidt i virkeligheden, ikke? Ja. Men vi bruger jo også FTP her på klinikken, men vi bruger det jo ikke alene. Nej. Så jeg synes måske, det er forkert at bruge det alene til at styre din træning ud fra og diktere, hvad mangler du, og hvad er dine zoner. Ja. Altså der synes jeg, det er forkert. Der træder du for meget ved siden af. Ja. Der er for meget gætteri. Ja. Der er for meget held i, om du rammer rigtigt i den her protokol. Ja. Det vi så gør, det er, at vi holder det jo op mod det her medicinske testudstyr, som måler meget præcist, hvorhen er din tærskler. Og så FTP-testen giver jo så det input af, jamen, hvad kan du reelt se i 30-20 minutter for eksempel. Og der vil jeg så sige, det kan også noget. Altså, fordi absolut. Det er jo fedt at sætte sig op, og så bare levere super god power i 20 minutter, ikke? Ja. Så der er, altså, det har jo sin plads, men pladsen er måske bare ikke, altså man kan sige, funktionen er måske bare ikke, at man skal definere zoner ud fra det. Ja. Men som du siger, det kan være rigtig fedt, og altså sådan det der resultat, hvor meget har jeg flyttet mig på de her 20 minutter, altså hvor meget kan jeg generere, ikke? Den der totale, du ved, enkeltstart for eksempel. Ikke? Lige præcis. Vi kommer også til at have nogle cases med, hvad kan man sige, hvor vi kan se nogle personer, der har, hvor simpelthen, altså, at de rammer forkert ved en FTP-test. Ja. Og det der sker, det er, at de vil jo lægge, lad os sige en sprinterprofil eller en motionist, de vil få for høje zoner, fordi de får for høje FTP-tal. Ja. Og det der så sker, det er, at de ligger og træner for hårdt. De ligger jo, nu er det jo zone 2-træning, vi snakker om her i dag, så problemet er jo... det nogle gange. Så problemet er jo, at de rammer jo faktisk ikke der zone 2. Nej. De ligger jo og kører måske zone 3 eller zone 4, fordi de simpelthen har forladet en for god FTP-test. Og det der så sker, det er, at de rammer ikke det punkt, de skulle have ramt, og så responderer de ikke på det. Det vil sige, de responderer i hvert fald på en anden måde, ikke? Og man kan sige, fordelen, man kan sige, deres held kan jo så være, at hvis man baserer sin træning, eller hvis man strukturerer sin træning ud for det her, så skal man passe på, at man ikke træder nogen over tæerne, men det kan så også godt være, at de samtidig med det har en lav volumen, så de måske kan slippe afsted med at træne lidt, altså egentlig lidt for højt, ikke? Ja, det kan fordi deres ugenlige timetal på cyklen er så lavt, så kan de måske i virkeligheden godt slippe afsted med det. Problemet bliver bare, hvis de begynder at men det bliver bare ikke mere. Hvis de så øger deres volumen, så kan det ende i fordi overtræning. De finder ud af, at cykling er den fedeste sport i verden, så kan problemet opstå, hvis de bare fortsætter med at tage afsæt i den der, de der zoner, der er defineret ud for den der FTP. Ikke? Fordi så kan vi ende ud i den der overtræning, ikke? Hvor de graver sig selv lidt ned i et hul. Ikke? Og ser måske i virkeligheden, så begynder den der fantastiske FTP måske faktisk at gå nedad. Ja, men det har vi også atleter, der har gjort, altså, som har simpelthen fordi, at de ikke har kendt deres VT1 eller deres zone 2. Altså de har ikke kendt deres første syregrænser, og dermed zone 2. Så de har ligget og kørt for hårdt, de har bygget for mange TSS-point på, som har gjort, at det hele har været for anaerobt arbejde. Og det har bare givet en større og større træthed, mere og mere fatigue, og til sidst så har, så er de smidt håndklædet i ringen. Og når de så kommer her, og så bliver målt, så får de jo svar på, hvorfor de ikke har responderet på den, hvad man siger, normale træning ud fra FTP i måske 2-3 år. Det er vildt, ikke? Fordi de har bare kørt for hårdt, de har kørt for mange intervaller,
intervallerne har ligget for højt. Mm. Det har givet meget frustration. Og så lige pludselig så finder de ud af, min første syregrænse, altså zone 2, eller det, der er med til at definere zone 2, den ligger helt andet sted. Mm. Fordi at vi ikke kan gå bruge... begge veje. Det kan gå begge veje, Man kan både træne for hårdt i sin zone 2, men man kan jo også godt egentlig ligge for træne for lavt. lidt. Ja. Men hvis vi så... fordi, altså, jeg er helt sikker på, at det kunne vi jo blive ved med at sidde og snakke om. Men hvis man lige hurtigt skal kode det ned, så kan man sige, er du i tvivl om din FTP er korrekt? Ja. Så Daniel, som der laver sit forskningsprojekt her, og virksomhedspraktik, han kom jo ind og sagde, mindede os om, ja, men du kan jo altid bare prøve at køre dit FTP-tal i en time. Ja. Hvis du kan holde det i en time, og du så er helt færdig, så passer det jo meget godt, for det er jo, altså... Men den er også, altså, jeg er helt enig, altså det burde man jo gøre, men hvornår er man så helt færdig, ikke? Ja, og motivation, og hydrering, kunne du måske og kulhydrat. godt lige have trådt 7 watt mere, ikke? Ja, hvis der havde været en... altså, hvis du var blevet motiveret nok, så kan man jo altid lige blive ved lidt mere. Ja. Altså, det er jo... Ja, jeg er helt enig. Men det kan også være, det viser sig, at man... Altså, det kan enten være, at man tænker, nu skal jeg køre min... Lad os sige, man har en FTP på 250, og så man sætter sig på cyklen, og vi kører den i en time. Det kan jo gå begge veje. Det kan jo godt være, at man så ender med kun at ligge... Eller kun. Men det kan være, at den siger 230, men det kan også være, at den siger 270. Ja. Ikke? Altså, så man kan sige, det kan virkelig... det kan gå begge veje. Ikke? Ja, absolut. Ja. Det kan også godt være, at vi er nødt til at knække det her afsnit op i to. Nu må vi se på det. Ja. Det er del 1, det her. Ja, så bliver det del 1, det her. Ja. Det er ligesom en amerikansk serie, ikke? De bliver bare ved. De bliver ved. Ja. Hvorfor har vi ikke nogen hen til, der kan begrænse os? Hvorfor vi skal have sådan en koordinator, sådan en, der lige kan sige, hey, nu skal I hoppe videre. Nu snakker I bare. Skal vi ikke få sådan en? Jo, men det har jeg derhjemme. Det må du ikke sige. Det må du ikke sige. Nej, det må jeg ikke. Nej, men man kan sige, FTP, jeg tror, de fleste er klar over, at der er nogle begrænsninger med FTP. Ja. Har du ikke noget måleudstyr til rådighed, altså så kan du jo få nogle zoner, du kan jo, om ikke andet kan du finde ud af, hvad kan du træde i 20 minutter, og så kan du se noget tid efter, kan du træde mere. Og det er jo i sidste ende det vigtigste, det er, at du kan jo træde flere watt. Ja. Problemet er der, hvor du ikke responderer længere, hvor du ikke rykker dig mere. Ja. Hvorfor rykker du dig ikke mere? Og det er jo der, hvor man kan sige, med at kigge ind i kroppen med det her udstyr, som vi gør her, der kigger vi på utrolig mange parametre. Ja. Og så går vi ind og ser på, hvad, altså hjerte, lunge og muskler, alle de ting kædet sammen, hvad, det giver jo sådan set, hvad kan man sige, er med til at bidrage til en FTP. Ja. Så der kan vi jo gå ind og se, hvorfor din FTP ikke rykker dig. Ja. Hvorfor du ikke responderer på det yderligere. Er det din VT1 eller den her zone 2? Ligger den for lavt? Ligger den for højt? Har du måske mere fokus på noget VO2 max træning, fordi dit hjerte er for lille? Ja. Trækker du ikke vejret hensigtsmæssigt? Har du måske en astma? Mangler du styrke i benene? Altså der kan vi pille tingene fra hinanden, og så kan vi sige, så man kan sige, vores test viser måske ikke, eller de her laboratorietest viser måske ikke, hvordan du performer. Selvfølgelig klart, det giver en ret god indikering, men du får ikke et tal på, hvordan du performer. Det gør en FTP-test, der får du et tal på, hvordan performer jeg. Det vi gør til gengæld, det er, at vi spørger, hvorfor performer du sådan her i en FTP-test, eller i en 20-minutters test, eller i en time? Der kan vi bryde det ned, og så sige, det gør du, fordi du har de der parametre. Og så kan man så kæde det sammen, og så kan man selvfølgelig også se, hvilke parametre står svagest. Ja, lige præcis. Fordi det synes jeg er ret fedt. Ja, for det er jo det, du gerne vil udvikle. Det er jo det parameter, så der står svagest. Det er jo også det, du har det største forbedringspotentiale. Ja, lige præcis. Når du får, altså det er jo stærkt. Og der kan man jo så også lave lige pludselig træningsprogrammet individuelt. For det er jo klart, det er jo ikke alle, der skal træne på samme måde. Nej, bestemt ikke. Der er jo nogen, der skal have mere fokus på zone 2. Ja. Og så er der andre, der skal have mere fokus på VO2 max. Ja. Altså, jeg kan for eksempel bringe min egen tal i spil. Jeg har en VT1, altså den her aerobe tærskel, som der ligger omkring 270-280 watt. Ja. Og det er... tak. Ja. Kan du slå den? Ja, det kan jeg godt. Men jeg er også lidt tungere end dig. Ikke? Det er jeg glad for, du siger. Men man kan sige, men i hvert fald min første syregrænse, den ligger jo rigtig, altså ved en høj procent i forhold til min VO2 max. Ja. Man kan jo lidt,
man kan sige, hvis jeg skal drage, altså ham er Steven Seiler. Nu bringer jeg lige en forsker i spil. Steven Seiler, han er en kendt forsker, som har lavet utallige forskningsprojekter inden for sport. Og ham kan I google, og så vil I finde ud af, at han er lidt et orakel inden for sport. Og han siger lidt, jamen, de her syregrænser, du kan sammenligne det med et hus, hvor du har 2 borde, der ligesom står over hinanden. Jeg ved, man kan få i IKEA, kan man få sådan nogle borde, du kan stable ind under hinanden. Det ser både flot ud. Er du ikke så tit i IKEA? Nej, ja. Prøver du at holde dig væk fra det? Jeg prøver at holde mig fra det. Nå. Jamen, så meget magt har jeg ikke derhjemme, til at jeg kan sige fra der. Men, så der har du 2 borde. Ja. Så lad os nu tage det her bord for eksempel, og så har du et bord, der er her, lidt højere, men så har du også loftet. Ja. Og loftet, det er din VO2 max. Ja. Det er potentialet. Ja. Men de her 2 borde, dem kan du træne til at være tættere på loftet. Og der kan man sige, at den første syregrænse, det vil så være det laveste bord. Ja. Altså det er den, som står tættest på gulvet. Ja. Og det er så det, der hedder VT1, LT1 eller aerob-tærskel. Jo tættere de 2 borde er på loftet, jo mere udnytter dit potentiale. Ja. Så når jeg har en VT1 eller første syregrænse, der ligger ved cirka 74% af min VO2 max, så kan det ikke komme meget tættere på loftet. Nej. Altså du kan ikke få det op på for eksempel 90%. Nej. Det kan du med din næste syregrænse, men ikke med den første. Du kan ikke have en zone 2, der er så høj. Nej. Det kan du simpelthen ikke. Så når jeg har en første syregrænse, der ligger omkring 270-280 watt, så kan den næsten ikke komme længere. Så det jeg har brug for, at øge mit loft, sådan så jeg kan gå tilbage og så træne det her bord længere op. Ja. Og vi kan så altid komme ind på senere, eller i et andet afsnit, sæson 2, er det bedst at løfte bordet nedefra, altså træne under din syregrænse, eller er det bedre at stå ovenfra og ligesom trække syregrænsen op, eller skal du stå på syregrænsen, altså stå med neglen inde i siden og løfte bordet op. Ja. Der er ligesom de 3 måder, du kan rykke en syregrænse på. Du kan være nedenunder, du kan være på den, eller du kan være over. Ja. Og der er en konsekvens ved at gøre de forskellige ting. Og tænker du, altså bare for at forstå det, tænker du, at man vælger den ene eller den anden tilgang? Fordi man kan vel sige, når man kan gøre det ene i det ene pas, og det andet i det andet pas. Lige præcis. Ja. Det tænker jeg også. Jeg tænker bare, at man skal være klar over den konsekvens, det kan medføre, hvad der er for og imod. Okay. Men jeg synes, det hele starter med at vide, hvor hen står bordet. Ja. Hvad er din syregrænse? Ja. Hvis du ikke ved, hvor den er præcist, så ved du ikke, hvad du gør. Nej. Altså er jeg under, er jeg over, er jeg på den? Nej. Og vi må jo bare sige, hvis nu du bruger nogle af de her FTP eller maxpuls metoder, du kan jo ligge mange watt forbi. Ja, altså, det bliver faktisk også, jeg ved ikke, om jeg springer lidt meget i det her, men før der sagde du også det der med, at hvis man oplever, at ens udvikling i FTP, den stagnerer, at man går i stå, jamen, så kunne det give mening. Eller, der vil jeg jo bare sige, at selvom man stadigvæk oplever en udvikling, altså en fremgang, en vækst i sin FTP, så giver det stadigvæk mening at blive testet, fordi bare fordi der er en udvikling, det er jo ikke ensbetydende med, at den udvikling ikke kunne være bedre. Lige præcis. Og det er jo det, der virkelig, altså det er jo mere for bare understrege, at bare fordi man oplever, at det går fremad, det er jo ikke ensbetydende med, at det ikke kunne gå bedre. Lige præcis. Ja, undskyld. Jamen, jeg er helt enig. Ja. Helt enig. Så har vi også laktat. Ja. Så det er jo en gammel metode, altså laktat har jo eksisteret i lang tid, metoden har eksisteret i lang tid. Ja. I 70'erne, der kom det jo frem, det her med, at hvis jeg lige skal vise en laktatmåler, ser sådan her ud. Ja, det er jo noget, vi har i klinikken her, ikke? Og, altså, vi har laktatmåling i klinikken, og vi har faktisk 2 af dem. Og vi har 10 års erfaring med laktatmåling. Man kan sige, at det udstyr, der står her bagved, er lidt mere præcist til at både kigge ind i, altså du får mange flere oplysninger. Ja. Men du får også mere præcist målt dine tærskler, altså de her første syregrænse og anden syregrænse. Du får dem meget mere præcist. Men man kan sige, det blev ligesom lavet, eller jeg kan også hoppe hen til at sige, ligesom, altså
hvordan gør man? Altså, hvordan tester man egentlig? Så det vi gør, det er, vi laver en trappetest, hvor du for eksempel kører ved 150 watt, og så er du der i måske 4 minutter. I slutningen af de 4 minutter, så tager du en laktat. Og det er så et fingerprik, hvor der så kommer lidt blod ud, og så tager du en blodmåling. Det er rigtig, rigtig vigtigt, det er en blodmåling, at den ikke bliver kontamineret eller forurenet med for eksempel sved, eller du må heller ikke stå og presse for meget på fingeren, fordi så kan der komme, blodprøven kan blive fortyndet. Ja. Og du skal have varme fingre, og så der er mange... Der er rigtig mange potentielle fejlkilder, ikke? Altså, der er mange steder, hvor det kan gå skævt. Og det stiller også, altså man kan sige, det stiller bare rigtig høje krav til den, der ligesom udfører testen. Ja. Det gør det, og man kan sige, bare den måler her i sig selv, der er 0,2 millimol fejlkilde på. Okay. Det vil sige, reelt set, så kan du få en måling, der er 0,4, for det er plus minus 0,2 millimol. Okay. Så du kan reelt set få en måling, der kan divergere med 4 millimol. Ja, og nu er jeg jo rigtig langsom til hovedregning, ikke? Men hvad giver det i procent, ikke? Altså, det er jo virkelig... Det er næsten 25%. Ja, altså, det er jo voldsomt spændt i virkeligheden, ikke? Og det der er problemet, det er, når du vil måle din zone 2, så er du nede ved de små millimoler, hvor du stiller størst krav til dit måleudstyr. Ja. Fordi det er jo der, hvor det vil du gerne vil måle, som jeg viste med de der 3 faser, det er, at du vil gerne måle der, hvor du får en mikroskopisk øgning i laktat. Problemet er, når der er så stor usikkerhed i hver måling, det er, var der en øgning i laktat der? Så ved næste måling, du har ved næste højere watt, der ser du så, at den falder igen. Ja. Jamen havde vi så en stigning, eller havde vi ikke en stigning? Ja. Så det vil sige, det der tit sker, det er, og det er også det, der er et problem med laktat, det er, at nogle gange skal du lave kontrolmålinger. Du skal have en måling til, for at være sikker på, at den måling, du lige har lavet, er rigtig. Ja. Jamen hvad ved du så? Hvad ligner så rigtigt? Tager du så gennemsnittet af dem? Ja, det er selvfølgelig, ja. Eller tager du den bedste? Ja. Tager du den måling, der passer bedst ind i alle de andre målinger? Ja. Jamen, det kan jeg godt se. Altså, det er jo fifle med tallene, hvis du skal sige det på den måde, ikke? Så, og der har vi også nogle eksempler på det, altså, og det kan vi jo lige få op på skærmen, hvor man kan sige, det her det er en test, jeg har lavet, laktattest, jeg har lavet på mig selv, hvor man kan se, jeg har en baseline, hvor jeg har, nu kan jeg ikke lige helt huske de præcise tal, jeg tror det er 1,6 millimol, jeg har på baseline, det vil sige, at jeg laver ikke noget. Og så har jeg så kan man se det ved 200 watt, der har jeg sjovt nok mindre laktat. Det vil sige, at jeg har mindre laktat, når jeg kører 200 watt, end når jeg sidder stille. Ja. Det burde jo ikke give mening. Der er noget omkring med, når du begynder at arbejde, så kan kroppen begynde at rydde op i laktat, og derfor kan man se et fald. Så det kan vi godt forklare det med måske. Men stadigvæk er det lidt underligt. Det vi så ser bagefter, det er, ved 230 watt, der stiger den. Og der ved jeg bare, 230 watt, der har jeg ikke min første syregrænse. Det ved jeg. Altså, som jeg sagde før, så ligger den omkring 270-280. Og det får jeg så også bekræftet næste gang, for der kan man så se ved 260 watt. Der falder den igen. Der falder den igen. Ja, okay. Jamen hvad så? Kan man så begynde en diskussion omkring, skal vi lægge lidt til det ene sted, eller trække lidt fra det andet sted? Hvornår har vi egentlig set en reel stigning? Det vi så også arbejder med, det er den her, og det gjorde man der i 70'erne, der sagde man, okay, for at holde det lidt simpelt, så siger vi, når vi passerer 2 millimol, så har vi så første syregrænse, som er med til at definere zone 2. Ja, så altså LT1. LT1, yes. Ja. Og den passerer jeg så omkring de der 270 watt, hvilket jo faktisk passer meget godt til min VT1. Problemet er bare lidt, at vi ved også, at man kan påvirke laktat utrolig meget med ernæring. Så hvis nu du spiser meget kulhydratrig ernæring, så vil du kunne hæve hele kurven. Du vil også kunne hos en sprinter, der er det ikke unormalt, at sprintere de ligger over 2 millimol hele tiden. Okay. Og hvor ligger du så i det spænd? Det vil sige, bare med at spise anderledes op til en test, så vil jeg faktisk kunne rykke mine syregrænser. Ja, okay. Og allerede der, så kan man sige, så er der jo en relativt stor usikkerhed i forbundet med de her laktattest, fordi du ikke kan bruge den der 2 millimol som
igen opfundet, den person, der har opfundet det her 2 millimol begreb, har også sagt, at det må ikke bruges på individuelt basis. Det gælder vel også med 4 millimol, det gælder også med 4 millimol. LT2, ikke? Ja, altså at du kan ikke bruge det til at individuelt sige, jamen så er det der, du passerer en syregrænse. Det man gør, det er, at man kan lave store forskningsprojekter, hvor man så prøver at sige, altså hvor du har de her tærskelværdier. Ja. Grunden til det så er ligesom at holde fast i, eller det er at hænge fast i træningsmiljøet og sportsmiljøet. Det er fordi, det er meget belejligt. Det er lidt ligesom det er dejligt nemt tal. Ja. Men bare fordi det er nemt, så er det ikke ensbetydende med, at det er rigtigt. Nej. Det er jo det samme med FTP, men det er da en nem protokol. Mm-hmm. Men det der er måske i virkeligheden ikke mere rigtigt end, max puls 220 minus alder. Nej, der er for stor... Det giver måske en idé om sådan den, altså, sådan den samlede befolkning, ikke? Altså sådan en gennemsnitsbefolkning, men det siger måske ikke noget om det enkelte individ. Ja. Så okay. Jeg er helt enig. Og jeg har også et andet eksempel fra en anden laktattest, hvor man kan se, at laktatmålingerne, de virkelig svinger i øst og vest. Og der kan man bare se, hvor meget de kan svinge i laktat. Og det stiller enormt... det ser vildt ud. Ja, altså man kan sige, det er jo på det niveau, vi arbejder på, hvor du gerne vil have en rigtig måling på, hvor er min syregrænser, så jeg kan definere zone 2. Der er det her jo ubrugeligt. Ja. Men det kan være, at du skal sætte nogle flere ord på, sådan i forhold til dem, der... Ja, man kan sige, at personen har ved 100 watt, der ligger vi stadigvæk under de 2 millimol. Ved 130, der ligger vi stadigvæk under 2 millimol. Det, der så sker, det er her, at ved cirka 140 watt, der passerer vi 2 millimol. Så faktisk der har vi vores zone 2, altså lige før vi passerer. Det, der så sker, og så ryger vi så videre op over 4 millimol, som jo faktisk er så anden syregrænse. Ja, og det sker jo allerede ved hvad? Det sker ved cirka 170 watt. Ja. Og jeg skal lige skynde mig at sige, at det her, det er en dygtig rytter. Okay. Og så ser vi så, at efterfølgende, så ved 180 watt, så begynder laktaten faktisk at falde igen. Og det burde fysiologisk ikke være muligt. Man burde ikke kunne se, at laktatniveauet sådan falder. Nej, også fordi vi så et lille fald på din kurve. Det så vi nemlig også, ja. Et lille, men det her er meget. Det er meget, ja. Og det ligger senere. Ja. Vi har stresstestet de her laktatmålere og udstyret, og der har vi faktisk set, hvis man står stille, laver 2 målinger inden for 1 minut, så kan der være en hel millimol i forskel. Okay. Og det svarer meget godt til de der 25% unøjagtighed. Og problemet er bare lidt, at så er vi lidt det samme sted med FTP-test og makspuls, at det er rigtig, rigtig svært at se. Ja. Det er meget svært at se præcise zoner. Det er meget svært at se en præcis udvikling, fordi der simpelthen er for store udsving i de her målinger. Ja. Jeg vil godt så til måling af zone 2, hvor du netop er interesseret i at måle, hvornår sker der en lille smule laktatforøgning, der er det her, synes jeg, fuldstændig ubrugeligt. Der er det bedre, og vi kunne, der er det lige så godt at bruge makspuls, og så sige, at vi ligger ved 60-70% af makspuls, det der zone 2 er. Det er lige så præcist. Men når vi kommer op til de højere laktatniveauer, hvor vi måler den anaerobe tærskel, altså LT2, der kan man sige, at de udsving og unøjagtighed, der ligger på måleudstyret, betyder mindre. Ja. Så der tror jeg, at der står laktat stærkere til at måle, og også langt stærkere end en FTP-test. Fordi simpelthen unøjagtigheden i måleudstyret betyder ikke så meget. Okay. Men til at måle zone 2, som det her jo ligesom handler om, der er det ubrugeligt. Det kan simpelthen ikke måle nøjagtigt nok. Okay. Så hvorfor er det så, når vi ser Abrahamsen og de andre drenge der, ikke? Hvorfor får det så lov at fylde så meget på sociale medier? Og jamen, altså, jeg har jo faktisk næsten indtryk af, at det også er definerende for deres træning. Altså på det niveau. Hvad sker der der? Jeg tror... Ja, det ved jeg faktisk ikke. Jeg tror, der ligger noget i, hey, vi tager blod.
Ja. Men jeg tror, der er flere ting i det. Jeg tror, det ene er, at folk ikke ved bedre. Også på det niveau. Altså når vi taler World Tour. Kan det være, fordi det er hypet? Ja, Kan det, fordi det er sådan lidt inde? Ja, det kan godt være. Altså jeg kan godt, altså en fordel, som jeg jo nemt kan spotte, det er, at du kan jo nemt have det med i bilen. Ikke? Du kan have det med. Ja, du har Ja. det med på bjergene og sådan nogle ting. Ja. Ikke? Men jeg synes bare, det er vildt nok, at det får lov at fylde så meget, når det er faktisk så upræcist. Ikke? Ja. At der ikke er nogen andre, der ligesom har sagt, hør nu lige en gang. Ikke? Ja. Men man kan så sige, en grund kan måske være, at som du siger, ved LT2, jo længere vi kommer op, jo mere, kan man sige, jo bedre et redskab bliver det også. Ja. Om det så er om det primært bruges der. Ja. Nu tænker jeg, kunne det være en grund? Jeg tror måske det, ja, du kan godt have ret i noget der. Måske er det fordi, at man faktisk godt kan bruge det til ligesom de højere værdier, altså LT2. Okay. Og så fordi zone 2-træning er blevet så hypet, man har fået meget opmærksomhed på det. Ja. Og det kan også godt, altså det giver noget zone 2-træning, men så har man så valgt at sige, jamen, så tager vi laktat Så den er ligesom med derned, dryppet derned, hvor den så måske ikke helt har sin rigtige plads. Ja, okay. Fordi den simpelthen ikke er præcis nok. Ja, okay. Men så tror jeg også, det er fordi, det er billigt. Ja. Sådan en her, den koster hvad? 6-7.000 kroner? Det tror jeg ikke engang, de gør mere. Det gør de ikke mere. Nej, du kan få dem billigere. Og så har du de der strips, ikke? De koster heller ikke så meget, så du kan faktisk teste dig selv. Ja. Problemet er, at det svarer bare lidt til at købe en gummistøvle. Jeg vil gerne have en gummistøvle, men jeg vil gerne have en, der er billig. Ja. Så jeg køber sgu en, der er brugt, hvor der er huller i. Ja, okay. Jeg var spændt på, hvor den kom hen, den der. Ja, okay. Yes. Jamen, hvad fanden hjælper det at købe en gummistøvle, der ikke holder tæt? Ja. Hvad hjælper det at lave en test? Lige meget, hvor billig den er, hvis den ikke måler rigtigt. Ja. Eller tage din bil ned til, nu talte vi om tempocykler før og mekaniker. Hvad hjælper det at tage din cykel ned til en mekaniker, hvis han ikke gør det ordentligt? Ja. Du vil jo hellere betale det koster. Ja, det er ekstra, og så være sikker på, at det bliver gjort ordentligt. Ja. Og det gør du bare ikke med sådan en her. Det bliver ikke gjort ordentligt. Du kan ikke sige med sikkerhed, jeg har mine zoner. Nej. Det kan du ikke. Hvis vi så hopper hen til næste, så kan man sige, så har vi skal også skynde os at sige, vi har også critical power. Critical power, og den synes jeg, vi måske skal springe lidt henover. Ikke fordi den ikke fortjener sin plads, men simpelthen fordi af tidsmæssige årsager. Yeah. Men critical power er nok en mere raffineret måde at lave, altså FTP'en. Det er en udvikling af FTP'en, hvor du arbejder med, at du har ligesom en syregrænse, men du har også noget arbejde, noget energi, der ligesom er med i puljen. Hvor længe kan du ligge over den? Ja. Altså, og hvor længe kan du være derover, og hvornår kan du så sådan... Ja. Sige, du har ligesom to sider af din FTP, ikke? Og critical power, den giver ligesom et billede på, hvor længe kan du ligge over, uden du sådan går kold, og hvornår skal du så ned under din grænse igen, for ligesom at lade det der turbobatteri. Ikke? Ja, man kan lige sige, at du har en du har en bil. Ja. Og så har du ligesom et batteri. Ja. Og der kan man sige, at hvis bilen den kører tilstrækkeligt hurtigt, så den begynder ligesom at få svært ved at følge med. Mm. Det svarer til, at du passerer din anaerobe tærskel, altså syregrænse 2. Så begynder den at tappe på batteriet. Ja. Og når det er ligesom en energireserve, du har med på din cykeltur. Ja. Når det batteri er tomt, så er du tvunget til at komme ned på din syregrænse igen, hvor bilen har en normal forbrænding. Ja. Hvis du kører endnu langsommere, så bliver batteriet regenereret. Ja. Yes. Og det hedder W prime eller V-bal, det batteri. Ja. Altså det er den energienhed, du har. Ikke? Ja. Og den tror jeg, at den kræver, at man smider relativt meget data ind i den model. Ja. Og det er så man blandt andet lave en 3-minutters test, man skal lave en 12-minutters test, nogen siger, at man skal lave en 7-minutters test. Ja, man kan lige sige, jo flere ting du smider ind i den beregningsmodel, jo mere har den at arbejde med, og jo mere præcis bliver den. Problemet er, at den ser stadigvæk ikke noget omkring din første syregrænse og din zone 2. Som det her afsnit. Yes. Så har vi så, man kan vel egentlig godt sige, og det er ikke for at være selvfed, men vi har jo ligesom the golden standard. Ja. Og det er det udstyr, der står bagved. Hvor du egentlig går ind og måler på både din vejrtrækning,
og der er en grund til, at man gerne vil måle på den. Og så måler du også på din CO2-produktion, altså din kuldioxidproduktion. Og der skal vi huske på, at kuldioxidproduktion, altså CO2, er et biprodukt af det anaerobe system. Så du kan faktisk få et helt præcist billede af dit anaerobe system, hvis du kan måle din CO2. Ja. Og det er egentlig derfor, at det her udstyr er så præcist, fordi du kan se nærmest på det sekund, eller den watt, når du laver en rampetest, så kan du se... Det skulle jeg lige så sige, det synes jeg også nogle gange, altså trappetest versus rampetest og sådan noget. Ja. Man får også et bedre billede på. Du får også et bedre billede af. Den bliver mere glattet ud, mere jævn. Ja. Du får ikke de her ryg, når du lige pludselig lægger 30 watt oveni, eller sådan noget. Man sidder også og frygter det, når man laver testen. Ja. Nu kommer de næste 30 watt, ikke bare puff. Ja. Men man kan sige, at udstyret går ind og måler på CO2. Og der skal vi også skynde os at sige, at det udstyr her om bagved, det koster 700.000. Ja. Det er normalt kun noget, der står på hospitaler. Ja. Der findes mange udgaver af det udstyr bagved. Vi kan for eksempel nævne Cosmed Fit Pro. Vi kan nævne VO2 Master, som også er meget udbredt i mange cykelmiljøer, altså hvor du har det her udstyr på munden, men der er ikke nogen CO2-celle. Den måler ikke CO2. Den måler kun iltoptagelsen. Ja, okay. Så du får ikke knækpunktet. Du kan ikke måle med de maskiner, for der er simpelthen ikke en måleenhed. Den går ind og estimerer. Ja. Og det er et problem. Og der skal du... Den går ind og gætter. Den går ind og gætter igen. Ja. Og så har du selvfølgelig hele spørgsmålet omkring, hvor præcis det er i iltoptagelse, bla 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 bla. Det her udstyr, det er det udstyr, der bliver brugt til at lave videnskabelige studier med. Ja. Det er referencen. Og det er igen, den har en CO2-celle, så den går faktisk ind og måler på det CO2, du ånder ud. Derfor kan man se lige præcis, hvornår du går fra fase 1 i den her graf, jeg viste tidligere, over i fase 2. Og videre over i fase 3. Ja. Der kommer nogle tydelige knækpunkter. Ja. Og det hedder så VT1 og VT2. Ja. Ventilatorisk tærskel 1, ventilatorisk tærskel 2. De er meget tydelige, og der kan jeg vise nogle forskellige grafer. Jeg kan for eksempel vise min egen, som jeg testede. Jeg tester mig selv regelmæssigt, og her der er en test fra, det må være oktober måned. Og jeg tror, at den nemmeste måde at faktisk se den her CO2-produktion på, er faktisk ved at gå over og kigge, for det er svært at se på en graf, fordi vi er nede i meget, meget små værdier, som den kan måle. Men det er svært at se på en graf for et normalt, for vores normale øjne. Ja. Så derfor så kigger vi meget på fedtforbrændingen. Fordi fedtforbrændingen er også et udtryk for CO2-produktion. Og det kan vi se på den graf her. Og der er to lodrette streger. Og vi kan lige starte med at sige, at vi har en X- og Y-aksel. X-aksen, det er, hvor lang tid rampetesten varer. Den grønne linje, det er belastningen på cyklen, så der kan man se, at jeg kommer op på 400 watt, sådan cirka. Hvorfor stopper du der? Har du set min tunde ben? Ja, okay. Okay, så skal du ikke sige okay. I'm sorry, man. Nå, men hvis man glatter de der ting ud, og der må man også være ærlig at sige... Nu fik vi nævnt X-aksen, så drillede jeg dig. Og så Y-aksen. Ja, Y-aksen har den kvikke seer eller lytter vil se, at der er 2 Y-akser. Og faktisk er der 3. Der er en for puls, der er en for fedtforbrænding, der er en for kulhydratforbrænding, og der er en for belastning. Men hvis nu vi ser på den grønne kurve, det er så belastningen. Så har vi den lyserøde eller røde kurve, det er pulsen. Og der kan vi se, som vi også omtalte tidligere, pulsen den er aftagende, og det er fordi, at, må man være selvfed, det er fordi, jeg er i god form. Så slagvolumen, altså hjertet, det kan banke kraftigere. Ja. Hvis du har set ind i ikke så god form, eller i hvert fald ikke med et lige så stærkt hjerte, så vil du se en opadgående kurve. Ja. I det helt vilde tilfælde, hvis du havde et hjertefejl, så vil du nogle gange se, at den stikker fuldstændig af. Det har vi desværre også set nogle eksempler på her på klinikken. Ja. Den blå kurve, det er nok den, vi i første omgang lige her skal tale om. Det er så fedtforbrændingen. Og som jeg sagde før, så er der et direkte sammenhæng. Ikke med, man skal lige være kritisk, det er vi altid her. Man kan godt manipulere med den her. Men som udgangspunkt, så er der et direkte sammenhæng mellem fedtforbrænding og CO2-produktion. Grunden til, at den hakker, eller hopper lidt op og ned,
det er fordi, at den er, og det kan være det negative ved det system, det er, at den er følsom over for ens vejrtrækning. Så hvis du ændrer vejrtrækningen meget undervejs i testen, så vil man også se, at kurverne, de hopper lidt op og ned. Ja, det kommer til udtryk der. Det kommer til udtryk, ja. Og der kan man måske, altså ligesom vi jo nævner, at der kan være potentielle fejlkilder ved laktatmåling og sådan, så det her udstyr stiller jo i hvert fald også igen høje krav til den, der ligesom tolker data. Det må man sige. Hvis man skal tale om en potentiel fejlkilde ved det her udstyr, så kan det være, at man begynder at tolke på noget data, som man måske ikke har, man kan sige, forudsætning for at tolke på. Ikke? Det er helt rigtigt. Det er helt rigtigt. Det er bare fordi det er avanceret og dyrt udstyr, og selvom udstyret også hjælper også til at analysere, der er nogle hjælpemekanismer derinde, så skal man have erfaring med det. Ja. Ellers så kan man godt fastlægge de her tærskler forkert. Ja. Men hvis man glatter de her kurver ud, så vil man tydeligt kunne se den første lodrette sorte streg. Det er så den aerobe tærskel, altså VT1. Der står VT1 bag ved den her lille firkant, der er på grafen. Og så kommer næste syregrænse, som er VT2. Altså anden syregrænse ligger lige efter. Og det er jo heller ikke normalt, skal vi også skynde os at sige. Men det gør den hos mig, og det er fordi, at jeg på det tidspunkt, jeg har testet mig selv, ikke har haft fokus på højintensitetstræning. Jeg har kun fokus på zone 2-træning. Ja. Hvis vi så ser på en test, jeg lavede 2 måneder senere. Bare lige sådan sjovt. Kan du huske, hvad du lå på sådan om ugen der? Altså, hvor meget træning havde du sådan? Jeg ligger på omkring 16 timer, men det er inklusiv styrketræning. Ja, okay. Ja. Men det er udelukkende zone 2-træning, jeg laver der. Ja. Jeg har ikke andet indover. Jo, jeg har lørdagen, hvor vi kører grab. Men ellers så har jeg ikke andet. Havde du det? Hvad sagde du? Oktober? Var vi allerede? Ja, okay. Jeg kan ikke huske. Jeg tror, vi var begyndt der. Okay. Så testede jeg mig selv cirka 2 måneder senere. Og der ligger min, der kan man se VT1 og VT2 igen. Ja, her der har jeg mistet endnu mere formtop. Så der bliver jeg nødt til at stoppe testen ved 370 watt. Men det er jo det, man skal, synes jeg i hvert fald. Altså, om vinteren skal du faktisk miste din top, for at kunne bygge den op igen. Ja. Så det skal man også anerkende, og have det okay med det. Ja, og det er faktisk rigtig vigtigt, at man ikke lader sig demotivere af, nej, det synes jeg føler, at jeg er kommet i dårlig form. Det er man ikke. Man kan kun blive bedre, når man også i perioder bliver dårligere. Ja. Der kan man se, at min VT1 ligger ved 270 watt, hvor på den anden test, der lå den ved, skal jeg lige bladre lidt i papirerne, jeg kan ikke huske det, 277 watt. Ja. Jeg anerkender, at den har jo ikke rykket sig. Den er jo faktisk mere eller mindre det samme. Det viser jo også, hvor præcist udstyret er. At det måler dem så tæt på hinanden. Ja. Men grunden til, at den ikke har rykket sig nævneværdigt, det er fordi min VT2 ligger i vejen. Ja. Og den skal ikke rykke så tidligt på sæsonen. Nej. Så derfor så har det bare været lidt status quo for mig, og derfor har den ikke rykket sig. Ja. Bare lige for at forklare. Vi har en anden case også, og det er jo så, vi har jo rigtig mange atleter, både som kommer og bliver testet, kan man sige, bare som har deres egne trænere, men som kommer og bliver testet, fordi de gerne vil se, hvordan er min tal, eller træneren skal bruge det. Ikke? Ja, man kan sige, vi er jo leverandører af målet, altså af fysiologisk data. Ja. Så. Og så har vi folk, der kommer og bliver testet, hvor vi så skal rådgive dem og sige, jamen baseret på de her test, du har fået lavet i dag, der vil vi anbefale, at du træner det her, det her, det her. Eller din zone 2 er det her, den ligger i den rigtig flotte ende, så du skal måske have fokus på noget andet. Ja. Eller din zone 2 ligger lidt et andet sted, hvor du måske skal have rigtig meget fokus på den. Så har vi også de sidste, og det er jo dem, vi tager ind under vingerne, og vi laver træningsprogrammer til. Ja. Så de bliver testet regelmæssigt, og får et træningsprogram, som der passer fuldstændig til deres fysiologi. Der er Michael Knudsen, han er en af dem. Han blev testet i slutningen af juli, og så blev han testet igen i januar, så der er gået 6 måneder. Vi plejer at sige, at VT1, altså zone 2, kan rykke sig 10 watt om måneden. Og det er plus minus. Det er nogle, de rykker sig lidt mere, nogle rykker sig lidt mindre. Men den kan forbedres 10 watt om måneden, hvis man griber det rigtigt an. Og det starter selvfølgelig med at vide, hvor han skal træne. Altså, hvor er min zone? Ja. Han blev testet der i juli, og der var den ved 165 watt. Puls 117.
Ja. Så blev han testet de der 6 måneder senere i januar. Der var den 218 Ja. watt og 130 i puls. Ja. Så allerede der kan vi jo se, at metoden til, hvor man bruger makspuls, den er jo ikke præcis. Nej. Fordi han har rykket VT1, men makspulsen er stadig det samme. Ja. Okay. Ej, det er alligevel meget, han har rykket til der. 10 watt, jeg tror, jeg regnede ud, at det var lidt over 9 watt om måneden. Ja. Ja, det er sgu meget pænt. Og Michael, han Og er... hvordan havde det med, altså, Han hvad er selv, havde han lavet op til? der havde han kørt det virkelig meget højintenst. Okay. Fordi at det kunne han godt lide. Ja. Og det synes jeg også personligt er sjovt. Ja, jeg er enig. Men han var også nået dertil, at han blev nødt til at gøre det bedre, mere præcist med individuelt, fordi han gerne vil køre cykelløb, landevejscykelløb. Ja. Og han vil gerne have det optimale ud af sin træningstid. Så derfor så havde han brug for at få kigget ind i kroppen, få målt, hvordan ser tærsklerne helt præcist ud. Mm. Og ikke alt for meget gætteri, for det har han ikke tid til. Ja. Det skal være præcist. Ja, okay. Okay. Ja, det skulle... Så det er et eksempel på, hvordan det kan rykke sig, og det er det, vi normalt ser. Altså normalt ser. Det er ikke unormalt, det der. Okay. Vi siger 10 watt om måneden, og det er... Ja. Ja, man kan sige, indtil man når til et vist punkt. Men det Ej, det er helt rigtigt der. Ja. Altså, som jeg også viste før, er min... rart, hvis man bare kunne Ja, lade den fortsætte derude, ikke? Men, altså min, den lå der ved de der 270-277 watt, og den, jeg har haft den op på lidt over 300. okay, det er også meget. Men det kræver jo, at min VO2 max er højere. Men jeg får, altså hvis den kan ligge omkring de der 270-300 watt, det er fint for mig. Det er fint til det, jeg skal bruge skal. Ikke? Ja, det er også godt. Så skal vi også lige huske at sige, fordi vi har jo også andre lyttere end cykelryttere. Vi har også fodboldspillere, vi har atletik, vi har løbere, håndboldspillere. Ja. Vi skal bare lige huske på, at det her zone 2-træning er jo ikke lige relevant i alle sportsgrene. Nej, det er rigtigt. Og så har vi selvfølgelig også, hvis man tager sådan som triathlon kontra cykelcross. Nu havde vi en Dort, der var cykelcross. Altså, der er VT1 er heller ikke super vigtigt i cykelcross, men i triathlon, der er den altafgørende. Ja. Og i en sportsgren, hvor noget er så vigtigt, der er det ret vigtigt at vide det præcist. Mm. Ja, i hvert fald hvis man vil optimere og gøre sig gældende i konkurrence. Ja, det synes jeg. Så er det et dumt sted at gætte. Eller spare på det, ikke? Nå, men ellers så tænker jeg egentlig lidt, altså hvis nu du skal kode det ned, altså hvis nu du så kommer med nogle, bare lige et par konkrete tips. Ja. Hvis nu vi skal lade være, vi skal ikke ligesom oversælge det her udstyr. Nej. Vi anbefaler selvfølgelig altid, at man bliver testet, for at kende sine præcise zoner. Ja. Ja, men og det ville jo faktisk være mit første tip, det ville jo være at være præcis på sine zoner. Og det gælder egentlig både zone 2, men også alt det andet. Og det er jo ikke fordi, at man behøver at blive testet hos os. Det kan godt være, at man, til trods for det, vi sidder og fortæller, at man bare er die-hard fan af laktatmålinger. Jamen, fred være med det. Hvis man synes, det er måden at gøre det på, jamen, så gør det. Men få fastlagt dine zoner, så du har noget ordentligt at arbejde ud fra. Det næste vil så nok være, at jeg vil sådan kigge lidt indad, altså sådan, eller sådan, jeg vil nok sådan kigge lidt på, hvor meget tid har jeg på cyklen, hvad har jeg af mål, giver det mening? Ikke? Altså, har jeg så meget tid på cyklen, at det giver mening, at jeg bruger, lad os sige, 6 timer på zone 2, ikke? Ja. Fordi hvis man bare ikke har, som vi talte om i starten, hvis ikke man har så mange timer på cyklen, så kan det meget vel være, at tiden er givet bedre ud på noget andet. Der kan være mere hen på noget andet. Og igen, disciplin giver det mening. Ikke? Altså, skal man køre cross? Skal man sydpå til sommer og køre mange kilometer hver dag, lange stigninger? Skal man køre lange gravelløb? Altså sådan, så man kan sige, hvor meget tid har jeg, og hvad skal jeg? Altså, hvad er målet med det? Det vil jeg blive klar på, eller blive skarp på, ikke?
Ja. Hvis jeg skal sige, så tænker jeg, at alt det her zone 2-træning, Ja. vi anerkender, og vi ved, det kan vi se på med de målinger, vi laver. Ja. Vi kan se, det virker. Ja. 10 watt om måneden, og vi ved, at når grundformen bliver 10 watt bedre, Ja. vi ved, det gør en kæmpe forskel. Ja. Og hvis jeg bare lige, det har vi ikke nævnt, og det er måske også en fejl, men hvis jeg bare lige hurtigt skal sige, du bliver hurtigere af at træne langsomt. Og grunden til det, det er fordi, at du gør sådan så, at du ikke skal bruge så meget luft ved en given watt, når du har en bedre første syregrænse. Ja. Det vil sige, at du løber ikke tør for luft, når du ligger og makser ud. Derfor bliver du hurtigere af at træne langsomt. Det kunne vi godt vise på nogle grafer og dit og dat, men nu skal vi til at afslutte. Så du bliver hurtigere af at træne langsomt, men jeg tror, at alt det her zone 2-træning, jeg tror for nogen, der kammer det lidt over. Ja. Jeg tror, det kammer over på den måde, at nu kan jeg lige pludselig ikke træne endnu. Ja. Nu bliver jeg nødt til kun at træne zone 2, fordi det er det, man bliver hurtig af. Men man glemmer bare, der er også mange andre ting, man også bliver hurtig af. Og mange andre ting bliver du måske, får du måske en hurtigere effekt end zone 2. Fordi zone 2 tager langt. Du opbygger en grundform, og grundformen, den tager lang tid at bygge op. Det er det allersværeste at bygge op. Ja. Altså 10 watt om måneden. Og hvorimod, hvis du har sådan noget omkring dit hjerte, eller du har din anden syregrænse, den er jo langt hurtigere at rykke. Der taler vi måske 3 måneder, at du har rykket den til det optimale, du kan, ud fra det potentiale, du har. Ja. Så vi skal passe på med at blive for snæversynet, og så lige pludselig kun køre zone 2, fordi der er en masse hype omkring det. Ja. Så jeg synes måske, at som du også sagde, det kommer lidt an på, hvor mange timer vi har til rådighed. Der er forskel på at have 5 timer til rådighed, og som en professionel, der har måske 30 timer til at ligge og træne. De arbejder jo... Eller 15 timer. Eller 15 timer, ja. Der kan det også være ganske relevant. Fordi man kan sige, at en professionel, der ligger og træner utrolig mange timer om ugen, de arbejder meget med den her 80-20-regel. Det vil sige, 80% af tiden er de under deres første syregrænse. Det vil sige, eller i zone 2 eller zone 1. Ja. Og så har de så 20%, hvor de ligger over i form af intervaller og ting og sager. Og det er jo noget, der er sæsonbestemt også. Så det er jo ikke igennem hele sæsonen, de har det. Det er også altså en rigtig fin pointe. Det handler jo også om, hvor i sæson er man, ikke? Hvornår har man sin mål, hvis man er sådan en, der plotter sin mål ind i kalenderen, ikke? Hvornår ligger første mål. Og, så det er jo også selvfølgelig relevant i forhold til, absolut. Skal man køre zone 2, skal man ikke køre zone 2, og hvor meget skal det have lov at fylde i ens træning, ikke? Men jeg synes også, der er det der med, du ved, at noget af charmen ved at cykle, er jo også bare at cykle. Ja. Og jeg synes også, og det der med at tage ud og køre hinanden i sænk. Altså den der passion for cykling, som måske kan, altså jeg i hvert fald synes, det er sjovt at køre konkurrence. Ja. Jeg synes, det er sjovt og også i træningen, altså køre konkurrence i træningen. Og det, det er jo ikke zone 2. Nej. Det er jo alt muligt andet, jeg laver. Og det er nok rent fysiologisk, der mister jeg måske den effekt af at køre zone 2. Men jeg får også meget andet. Ja. Så vi skal passe på med, at vi alle sammen vi kommer til at ligge og programmere ind i Swift, at nu skal jeg køre 233 watt i 3 timer, og jeg kan ikke andet. Ja. Det er kun det, jeg skal lave, og jeg skal ikke gøre andet i 3 måneder. Jeg er helt enig. Altså, det bliver bare for snævert. Det bliver for snævert. Det gør det virkelig. Jeg er helt enig. Så jeg vil så sige, en sidste ting måske, altså i forhold til også, hvordan jeg bruger det, det har jeg også talt med dig om. Nogle gange så har vi jo nogen, der henvender sig, og de vil gerne i gang med at træne her. Og jeg synes, zone 2 kan være et godt redskab der til sådan at få folk øget i volumen. Det kan være, at de har nogle mål, der ligesom gør, at jeg vurderer, at vi skal op og have en vis træningsvolumen fordelt over ugen. Og der synes jeg, det igen kan være et fedt redskab til ligesom at øge folk i tid. Altså sådan, så man kan sige, det kan være, at de har været vant til at køre måske 3-4 timer om ugen, og vi skal måske have dem op og køre 10 timer om ugen og sådan noget. Ja. Der synes jeg, det kan være rigtig fint at fylde på med zone 2, fordi man kan bare, det kan bare hurtigt gå lidt skævt, hvis man skruer alt for meget på tid og intensitet og sådan, ikke? Altså man dynger på, ikke? Så der igen også, synes jeg, det kan være et godt træningsredskab. Altså simpelthen bare til at vinde folk til at sidde på cyklen i længere tid, end de har været vant til. Ja, og du plejer også at sige det der med, at jeg tror, du siger, at du træner folk til at kunne træne. Ja, lige præcis. Ikke? Er det ikke, som du siger? Jo, lige præcis. Ikke? Altså man vender ligesom folk til at træne, ikke? Fordi det kan være der, vi fanger, at der er noget med et vejkvægt, der måske ikke er i top, ikke?
Og man kan sige, nogle gange kan man måske tage det i opløbet så, end at begynde at virkelig køre til på en dårlig fedtet cykel for eksempel. Ikke? Så man kan fange mange af de der ting i opløbet, hvor de samtidig sådan kan restituere fra den der stigende volumen. Og sådan noget. Så der kan det også være et godt redskab, synes jeg. Ja. Fedt. Jamen altså, jeg tænker lidt, at det var det. Og, altså, det vilde er, at vi kunne have snakket meget mere. Ja, men igen, det er første afsnit, første sæson, ikke? Jo. Så hvad er der? 8 afsnit per sæson, ikke? Ja. Altså, så på den måde, der vi kunne snakke meget mere om zone 2. Ja. Vi kunne have snakket meget mere omkring de ting, der påvirker zone 2. De fysiologiske aspekter i zone 2. Ja. Vi kunne snakke meget mere om alt muligt. Ja. Det, som jeg tror, i hvert fald jeg afslutningsvis her vil sige, det er, hvis der sidder nogen derude, der har nogle spørgsmål, der enten vil prøve at udfordre nogle af de ting, vi siger, kan vi godt lide. Ja, det kan være fedt. Også fordi vi anerkender jo også, at fysiologi er komplekst. Ja. Der er mange teorier, der er mange træningsmetoder, der er meget træningsevolution, mange holdninger. Ja, og det man måske også kan sige, det er jo også, at mange studier, altså der er mange studier. Ja, og studierne, så bliver de lavet på, hvad kan man sige, så population, altså dem, der bliver undersøgt, jamen så har de måske gennemsnits VO2 max på 73, ikke? Jo. Så kan man tage og overføre den data til måske atleten, der kommer med en VO2 max på 42 og sådan noget. Og så er der nogle andre studier, hvor det netop er en population, hvor VO2 max er 42. Ja. Sådan, så det er mere for at sige, at der er bare mange ting, der spiller ind, ikke? Ja, præcis. Og mange studier, der er det jo ret snævert med forsøgs, og de kigger også på nogle ret snævre, altså der er måske ikke så mange deltagere, men de kigger også på et begrænset antal parametre for ikke at gøre studiet for stort. Ja. Og fysiologi er komplekst og har mange parametre, men når du så indsnæver det til nogle enkelte eller nogle få, så er der meget, du ikke ser, som måske kunne give noget forklaring. Og det er et problem med mange studier, når du har med fysiologi at gøre. Det er også derfor, at mange studier peger i forskellige retninger. Anyways. Ja. Hvis I har nogle ting derude, nogle spørgsmål, nogle kommentarer, nogle ting, I godt kunne tænke jer, som vi ligesom får prøvet at dykke i dybden med, nogle ting, vi undersøger, nogle ting, vi debatterer, så skriv det i kommentarfeltet endeligt. Ja. Og ellers så selvfølgelig, hvis I vil have en lille blinglyd næste gang, vi kommer med en video, så skal I også sørge for at hedde det abonnere eller subscribe. Det hedder faktisk begge dele. Det tror jeg det hedder begge dele. Det hedder begge dele, ja. På kanalen, fordi så bliver du orienteret næste gang, der kommer et afsnit. Ja. Ellers er det bare farvel og tak herfra. Tak. Tak for det. Tak for det. Hej.